RPG, men Google Slides med 4 spillere, som hver især har 1 ud af 8 classes. Og hver class har 1 ud af 4 typer, som er elektrisk, magi, kamp eller græs. Jeg hedder William, og jeg vil gerne blive tiltalt som ham. Jeg Får du er lov til? en person, ikke også? Det synes jeg bare, de skal ud. Altså. Jeg er Sebastian. Okay, flot nu feedbacket. Ja. Hej, mit navn det er Charlie. Mit køn er dreng, /mand, /ham, /him. Hold din kæft. Du er et kombror. Min info er, jeg er en dreng fra Danmark. Jeg er 6'5 høj. Jeg er rigtig mob, og jeg har floppy her. By the way. Ja, jeg hedder Olle. Jeg er dronningen i dag. Ja! Så Jeg får, accepterer. så får William Warrior. Please. Okay. Det er fint. Please wizard, Så er please det wizard. Charlie. Jeg beder dig. Okay, Charlie. Okay, Okay. det er sgu heldigt. Okay, buddy. Okay, Buster. Lige var sidst. Okay, Oscar, du får Archer, for jeg tror idiot er lidt dårlig. Hvad var det, William, hvad fik du? Jeg fik Assassin. Nej, du fik Warrior. Det fik jeg Warrior. Du var lige ved at slutte mig der. Jeg var så tæt på. Okay. Så nu får I alle sammen 5 skillpoint, I som at bruge. Og for I alle sammen ikke taler i munden på hinanden, så starter vi med William. Vel, skal jeg starte? Ja, du er den mest venstre, så hvordan bruger du din 5 Okay, skillpoint? vælg. Okay, jeg slapper lige af. I'm gonna look right, cause they ain't treat me left. Okay. Jeg tror, jeg er nødt til at putte... Jeg tror, jeg er nødt til at putte 2 i karisma. Okay. Interessant valg. Putter du nogen i stamina? Og så egentlig alt andet. Okay. Og Sebastian? Kan jeg godt få 5 i angreb? Ja. Ja. Jeg ved, det bliver måske lidt OP, men det finder vi ud af. Okay, hvad er du? En angreb. Ja. 3 liv. 3 liv. Jeps. Og 1 stamina, fordi jeg kan ikke finde ud af at tælle kvinder. Okay. Og jeg tager bare ikke noget til karisma. Jeg kommer til at være Sigma og bare tale folk. Og så Det var Oscar. sådan et realistisk spil, det her. Okay. Jeg er rimelig beefy. 2 angreb. Okay. Og så 2 liv. Og så 1 stamina. Kan man godt dø? Ja. Så er det godt, det der. Frugtelig flot tegnet. Jeg mener... Damn. Jeg mener Tak. bare, det er crazy. Okay. Så William starter. Julet. Du skal ned til hjulet. Fuck, hvad skal der? Kan jeg fortryde? Nej. Skill point. hvad? Okay, jeg så det ikke. Hvad sker der? Random item! Yes! Fuck det der. Lad os se, William. Hvad får du lov at få? Giv mig noget godt. Hvad skal jeg give dig, William? Giv mig noget. Har du ikke hjul til det? Giv mig noget, jeg kan gøre noget med mod. Du fik en revolver. Ja. The glazing is crazy. Lille Retail Royale. Hvad kan den? Tænker du kan skyde folk med den? Det du kan gøre, du kan skyde nogen. De mister et skillpoint, og du får ikke noget ud af det. Pokkers. Du skal bare smerte til de andre. Så er det Sebastians tur. Jeg skal også ned på hjulet. Hvorfor putter jeg hjulet i starten? Vi gør det Albert. Er der sådan nogen dårlige ting på hjulet? Ja, der er der. Wow, jeg fik tilføjet din egen. Vand. Okay, det tager vi. Okay. Hvor vil du have dit felt? På den Kan jeg godt sætte et igennem? Du ved, der kan du se landsbyen. Og så sådan... Vil du have det her? Jo, landsbyen og casinoen. Der vil jeg gerne sætte en imellem. Du vil gerne gabe det. Så kan man hurtigt gamble. Det var flot. Jeg følte sig hovedbrugbart. Og så, så hvem er det så? Det er Charlie? Charlie. Hvad skal du? Jeg vil gerne hen mod det der et skill point. Og så har vi Oscar. Ja, hjulet. Jeg føler, der er en eller anden, som er Sebastian, der begynder at gå op og ned på hjulet i tiden. Nej. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Det skal du fucking godt. Han kommer bare mega langt. Og han kan gå direkte hen til den næste hjul. Nu skal du gamble, Oscar. Hvad er der ikke nummer værd?
Du kan Hvor også, mange Philip, det er ikke dig, der skal du kan også, Oscar, du kan også bette på under 15 eller over 15. Eller rød eller sort, eller et 33. nummer. Okay, så jeg vil gerne bette 2 guld på over 5. Okay. Lad os se, Får han hvad det? han kan. Det gør han. Øj. Okay. Hvad får jeg så Okay. ud af det? Skal du den fødte Så gabe får og du- gøre det igen? Så får du 4 guld. Får jeg så 4? Okay, Og jeg så skal må jeg jeg bette igen. Må jeg gamble? Gamble igen. Du må ikke bare gamble igen, du skal lige Ja, væk jeg fra vil gerne feltet. gamble igen. 5. Som Albert som Wizarden vil jeg så kunne sådan Nej, bruge min magi til at dræbe dem, der er inde i kasinet, og så stjæle guldet. Du kan prøve. Albert, i stedet for at skyde nogen med revolveren, ikke også? Mm. Kan jeg så godt sådan lave sig et Skyde mig trick selv. med den, og så få et charisma-point mere af mig selv? Det kan vi lige se, om du må. Nej, jeg vil ikke alligevel. Jeg vil ikke alligevel. Han laver jo et skill. Jeg vil ikke alligevel. Vil du gøre det? Nej, ikke alligevel. Okay. Hvad vil du så gøre, William? Jeg rykker til højre. Okay. Sebastian, Hvad? det er din tur. Nå, kan jeg godt rykke ned på den sidste boss? Sådan. Nej, Nå. man må ikke gå Du ind i kommer ikke den efter endnu. anden gang. Hvor vil du Jamen, hen? Ryk dig ned, Hvis så jeg nu dø. gjorde det næste runde, vil der så ske noget ved det? Nej, du må ikke gå derind Dø. nu. Du vil bare blive Nå. one-tappet. Jeg går til højre. Okay. Du stalker mig. Så er det Charlie. Vil du gerne tænde? Jeg vil gerne have et skill point. Okay, Angreb. angreb, okay. Ka-ching. Kan jeg bare sådan blive ved med at gå ind og ud af den, indtil jeg bliver fucking OP? Nej, så bliver du bandet fra den. Nå. Og så har vi Oscar. Hjulet. Mere julecontent. Der er meget jul, synes jeg. Jeg elsker gambling. Det er også det bedste, der Det så nogensinde ikke, eksisterer. Nå, de to bliver skibet. Nej, Ja. Ja. Godt, det var mig. Det var din vej, nu var jeg bedre. ja, så må Okay, du tilføje en streg. Hvor OP er den første boss? Question mark. Den er rimelig OP. Så vil jeg gerne sætte en vej fra Fra hjulet hjul til til hjulet. Du kan ikke sætte den så lang vej. Jo, det er min egen vej. Den kan ikke være så lang. Jeg vil have en fra hjulet til hjulet. Det får du ikke, Oscar. Det vil jeg have. Det er min egen Det får vej. du ikke. Det er lidt... Lad os se, Nå, så vil jeg gerne have en. Lad os se, om Jeg vil gerne have en fra hjulet til et skill point. Okay. Er det Williams tur igen? Landsby, landsby, landsby. Men nu er der gået 2 runder, så nu skal vi lige have et monster ind på banen. Okay. Nej, ikke, du sætter det ikke på hjulet, dit svin. Sæt det på hjulet. Ikke sæt det på hjulet, dit svin. Nej, Smuk. nej, ikke på casino. Nej. William, hvor vil du Jeg går hen? ned til landsbyen. Så rører du ned til landsbyen. Okay, Det er mig. du kan gå ind i en af husene, eller gå ind i shoppen. Hvad vil du? Jeg tror, jeg går ind i det huset til venstre. Herren. Det er smukt. Det er det flotteste hus, jeg nogensinde har set i mit liv. Jeg tror lidt, det var det. Det er så godt, og jeg kan bare se alt den der sådan tekstur. Og Hvorfor er der så mange, hvorfor er der så mange streger i siden? Jeg synes, det er ikke flot. det nu. Det er nogle så- flotte bøger. Jeg må skyde. Nej. Åh. Okay. Hvor meget... Okay, ham her, han har nok... Lad os sige... Han ligner en med En 7 halv. karisma. Hold da Jeg synes- fucking kæft, det var brug der til karisma så. Skyd ham, William. Okay, nej, så... Okay, undskyld. Han har en halv max. Han må have en Okay, han har 3 karisma. William, skyd ham og stjæl hans karisma, og så dræb ham. Hvad vil du gøre her, William? Jeg skyder mig, så går jeg over og looter hans karisma fra hans lomme. Lad os se, om du kan gøre det. Ham så. Åh. Altså, Giv mig det. kom nu. Jeg skal have den karisma. Ja, sådan. Okay, jeg tager dem alle sammen. Jeg tager dem alle sammen. 1, 2, 3, lige i lommen. Gør den vender forkert. Wow. William, han trækker sin gun. Han trækker også hele Åh, huset med sig. han skyder den. Og den skyder, han rammer. Åh. Og han dør. Og jeg tager 3 karisma og tager dem ud af lommen og putter dem og Og, spiser dem. og så går William hen og lutter hans karisma. Ja, sådan. Får en al karismaen af det. Tag al karismaen. Men du var kun 18, du får 2 karisma. Okay, jeg accepterer. 2 karisma. Og så har vi Sebastian. Ja, hvad så? Det er din tur.
Sebastian, hvad laver? Følger du med i spillet, eller? Ja, sover. Det er min tur. Jeg tager til landsbyen. Okay, så skal du ind i landsbyen. Ej, jeg skal ind nummer 2 hus. Nummer 2 hus, okay. Det ligner lidt et scam. Det Det ligner ikke ligner noget. lidt det samme. Okay. Hvad er det for et hus? Det går ikke så godt. Der er ikke noget hoved. Her har vi. Wow. Fuck, er det smukt. Okay, han har sådan, jeg behøver ikke engang skrive det lige. Han har 5 karisma. Okay, hvad vælger du at gøre? What? Så det vi gør ikke også. Det er at... Nu skal jeg lige se, hvad for noget angreb har jeg. Angreb. Så hvad for et angreb bruger du? Så hvis jeg har 5 point i skade, skader jeg så mere. Ja, du får 4 skade per, så du skader 20 mere. Nej, jeg kan. Shit. Skader jeg 20 mere? Ja, Jeg vil gerne bruge strings. strings, okay. Nej, men det vil jeg ikke. Jeg vil gerne bruge paint song. Okay, så du skader 24 på ham. Ja, Så det gør jeg bare. Der er det. han dør. Ja, Okay, vil du loot hans ting? ja, jeg vil meget gerne have 5 karisma. Vi har den revolver. Du kan ikke få hans karisma, det var ikke det du vil have. Du går hen, og så tager du hans skulder op fra lommen. Hvor meget guld var der? Han var en rig mand. Han havde 3 guld. Let's go. Holy shit. Dang! No, please. Please. Kan jeg lade være med at poppe hjulet så mange gange? Nej, skal ind og skrive det er af smukt. Nej, please. Spawn et monster. Hvor er jeg ved? Men kan så spawn den oven i Ja, du folk. gør det ikke. Særligt. Hvor vil du have monsteret? Jeg har spurgt den oven i dem der. Hvem? I William og Sebastian. landsbyen? Så jeg siger, vi får en alliance. Ja, vi får med det her. Nej, ved du hvad? Jeg vil gerne spawn den oven i et skill point. Vi gør det alligevel, Fuck William. dig. Vi gør det alligevel. Albert, du skal bare vide, hvis han tillader det, så går jeg ned på casino igen. Okay. Altså, vi skal også smadre den der, okay? Ja, Vi skal have flere skillpoint. Okay, så er det Lige for i. så er det Oscar, er det ikke? Jeg vil gerne på casino, hvis jeg må. Okay. Tak. Hvor meget gambler du? Det karisma, holy shit. Jeg tager... Vil du gamble? Ja, vil du prøve at gøre noget ved ham her? Jeg skal over karisma. Han har 30 karisma, så du kommer ikke til at kunne gøre noget. Vi har over karisma. Hvad kan jeg gøre? Kan jeg bruge min angreb mod ham? Nej, han har for meget karisma, desværre. Hvad? Hvorfor har han ansigter på sin arme? Nej. Okay, du Tag de gambler. knapper. Nå, hvorfor er der en lang knap? Det ligner meget knapper. Så har du ikke lange knapper. Okay. Jeg vil gerne gamble 2 guld på... 27. Under 15. Okay. Det kommer til at være over 15. Det går til at være 27. What the fuck, man? Og skal man bruge så god til det her? Hit med det lommeuld. Det er lommeuld. Okay, så nu har du 6 guld. Nu har jeg 6. Hvad skal du så rig? Okay. Så er det William. Mix. Jeg vælger at rykke... Jeg rykker op til slangen. Nu er det kampen, William. Jeg skal se min angreb. Jeg tror jeg bruger mit kan jeg bruge mit charisma til at riste den? Du kan prøve. Charis. Jeg tror jeg prøver at befriende den. Med dit karisma. Jeg siger den er rigtig sød og flot ud i dag. Så Nej. den har... Hvis du giver den 15. Lad os sige, den har... Så vil Den har en karisma. 40% ven. Ja, kom så. Jeg vil have den. Det skal være min ven. Fuck. No fucking way. What the... Så Hvad gør den så mod det der mig? skete, William. Du går hen på Hvad den. der? Du prøver at blive venner med den, men så... Ja, desværre, den bider dig. Au. Jeg bare væk. bare. Jeg bliver cremated. Og desværre, William. Jeg vidste jeg. Den tog også noget af de guld.
Jeg kan godt lide det. Her har vi shoppen. Åh, Han har 6 guld, har han ikke? Nej. kan jeg få at vide, hvad de gør? Når du køber den. Albert, det er nogle Nå. flotte portaler, du har tegnet. Hvor har du fået den idé fra? Men Nå, jeg men så tror har måske... Jeg tror måske, den der Nacho, den godt kunne være en medhjælper, eller bare undmod mig. Så osten. Ja, osten. Det er osten på ben. Vent. Også på ben! Nej. Hvad må jeg få sådan noget? Nej. Jamen, det censurerer jeg. Slem. Jeg Jeg skal tror gøre bare, for mit... jeg tror bare, jeg køber revolveren til 2 Hvis jeg får al din karisma. Okay. Hvis du gør det, hvis du slår det ud, så får du også Skal vi, løbe. skal vi lave en nak af vores blandede... Stop, Hvor ulækkert. stop, dreng, stop. Hvor meget Ja, var det? Hvad der koster var- det? koster 2 guld. Den koster 2, så er jeg på 4. Ja, det Okay, kan det jeg er bare faktisk et godt spørgsmål. regne ud. Jeg prøver at bruge min magi til at lave en bro forbi den første boss og hen til ting under casino. Lad os se om det virker. Hvad fuck? Ja, det lyder sjovt. Lad os se, om det fungerer. Eller det er altid bare... Nej, det handler om, hvor godt det går. Sådan. Ja. Eksempel, så får en Jamen, to, er der så ikke går... venner... det er ikke sikkert. Jamen, det er bare sådan noget... Det her er jo bare noget lige sætte. Ja, det ved jeg godt, men sådan forskelligt. Vi skal Hvor- fast, Hvad er der så? så bliver det et start. Ja, måske lidt... Okay. Charlie, du prøver. Men lige pludselig, så glemmer du din formular og falder ned i træet. Og Så er jeg så fast i træet i sådan 2 runder, eller hvad? så nu... Nej, der er en kat i træet. Nej, red mig. Så du sidder fast i dit træ, og Venter på at blive hjulpet. nu sidder du fast i træet i en runde. Eller vent, må jeg gå på casino? Ja, okay. Nej, der er en imellem. Han skal igennem. Nå det. ja. Ja, jeg skal i casino. Nej, okay, så går jeg ikke på casino. Jeg går ikke på casino. Nå, hvor går du så? Det var sent nu. Må det Okay, godt okay, sætte prøv at det låse der? det så. Hold låser. Både fanger. Hold låser. Både fanger. Det var så Jeg burde blive rykket tilbage for det der. Og Er det så... mig? Men nu sker der noget vildt. Er vi klar? Jeg hopper over den. Nej. Der Nå. kommer... Jeg går panisk i panik. Der kommer en nyt monster. Det er ostemanden. Det var den, jeg kunne Ikke købe. ostemanden. Ikke ostemanden. Shit, ikke på casino, dit svin. Okay, godt. Godt. Og så... Hvem er det så? Er ostemanden stærkere? Ja, det er den. Ja, Så William Jeg nu. laver nøglen ned til hjulet. Hvordan? Nå, der. Den vej, Oscar lavede. Altså, er jeg på spottet? Er jeg på det der spot, som jeg var på før? Eller sidder jeg bare fast i træet, hvor jeg ikke kan se noget så meget? Du så er på fast det i samme træet. spot, men du bliver skippet. Nej, hvorfor? Jeg har ikke engang 2 guld. Han Jeg så er i for minus. mægtig, fordi jeg ikke har 2 guld. Ja, du har da spillet 2 guld. Du fik 1 guld fra... Nå, Du kan også få det taget af din karisma. Nej, Oscar, slem. Og så er det Sebastian. Kan jeg gå ned og kæmpe mod Oscar? Jeg er så ned til der, hvor William står. Nej, Jeg vil gerne jeg har en spænde. revolverfister. Så du tager hjulet. Ja, Jeg håber, præcis. Sebastian han kan rykke mig, så vil jeg op. Det er et skillpoint. Please. Du får vildt i skoven. Ikke min loyale følger. Han Så er det Oscar forsvinder. nu. Ikke min loyale følger. Men er derovre. Men du kan ikke tage den anden boss. Men du kan ikke rigtig komme ud på grund af den væg. Oscar, så er det din tur. Casino. Hvad fuck skal jeg så gøre, Albert? Nej, det synes jeg ikke, Fald, det skal jeg. Det kom synes du jeg ikke, ud det fra taget nu? Ja. Har du tænkt? Ja, det gør jeg nu. Okay. Okay. Kan jeg prøve at magi ostemanden hen til William? Det kan, du kan godt prøve. Jeg gør det, jeg befriender den, og så er det min for evigt. I kan gøre sådan Altså. på alle Så, tidspunkter, kan I kom gøre hen med lige, den. lige hvad I vil på Nej, ikke S2. 2 igen, der er no way. Jeg har 2 Okay, 10. Det er okay, 10 det er okay. Jamen, Midt du imellem. fejler Ja, så lidt. sker der ikke noget. Ja, det skal du. Så hvad, du prøvede at få osten hen til William. Ja. Det kan være, jeg rykker den lidt. Altså. Så tænker jeg rykker den lidt. Du rykker ned Så op. det er ikke dig, der bestemmer det. Nå, men altså, Lad mig bestemme, Jeg sagde- Charlie. Det den gør... undskyld. Du fejler sådan lidt din magi, men det bliver det så. Okay. Den er stærkere nu. Og så er det Kan også det godt det sidste gang, hvor der skete, der blev større. Jeg vil gerne op på hjulet. Har du gjort det lidt mange gange nu? Nej, jeg har gjort det... Lige så mange gange, så vil jeg mig gå på skillpoint. Okay. Det er min tur bagefter. Hvad får barnet? Barnet får en lystig lille... Ja, en ned. Nej. Nej. Sig noget ondt til. Please, Charlie, please. Fuck, det var ikke Charlie. Ja, han er død. Du kan ikke min pulle en ud af Jamen, numsen. så mange har jeg. Så mange forskellige designs har jeg ikke. Jeg må ham godt der. jeg må godt gå forbi den, åbenbart. Nå, okay.
Ham her, han har sådan en lille flot trøje her. Han er anderledes. Og han har, Okay. hvor meget karisma var det, han havde? Sådan 3? 3. Okay. Han har 3 karisma. Nej, nu har han 4, for jeg har sagt t-shirt. Nå, okay, han har 4 Nej. karisma. Nej, han har 3,5, 3,5. Han har 4. Det er en rimelig sej t-shirt, det der. Det er en rimelig sej t-shirt, jeg er Han er enig. rimelig ikke en self-confident. t-shirt. Han er Det er self-confident faktisk med ikke den en der t-shirt. Det er den t-shirt. flotteste t-shirt, Det jeg er nogensinde faktisk ikke en har set. t-shirt. Okay, hans Og så trøje. se det strakke Han er skaldet. Han Den er er skaldet lang på, arm. så det er lidt minus. Det er okay, han Nej, skaller. 3,5. 3,5. Ja, det vil jeg Ja. sige. Han er ikke særlig meget risk, ham der. Jeg siger 8,2. Vi kan ikke gøre halve. Vi kan gøre 3,5. 4 eller 3. 3. Det bliver 4, Kan vi ikke okay. have på Jeg har hjulet talt. om 3 eller 4? Jeg har talt, det Nej. bliver 4. Åh. Svær. Gud har talt. Okay, så Oscar, hvad siger du til ham? Manden foran. Ikke Jeg når du har spillet på siger, hjulet. jeg siger, det er en flot landingsbane, du har deroppe på hovedet. Okay. Men jeg skulle sige noget ondt. Det var det sgu da det var ondt. det ondt. Det var rigtig ondt. Hvad mener du? Det er virkelig Det ondt. er ikke spændt på hovedet. Han har 0 karisma. Han har 4 karisma. Jamen, Oscar har 0. Nå. Jamen Det er ikke så færdigt, vandt han. Okay, så nu Ja, bliver han hvordan lidt vil du sur. flytte din bjælke med ham? Til stille, Oscar. Hvordan vil du flytte t-shirt med? Så nu bliver han rigtig sur. Han tager dig. Han ser glad ud. Idiot. Nej, Hans t-shirt røg af. Hans blus røg af. nej. Se, det er minus karisma. Den røg af. Og så kaster han Oscar. Stadig 0. Nej, og han kaster sig selv. Oscar. Så Oscar han rører ud af vinduet her. Og Ja, så over i shoppen. rører han op i solen. Nej, over i shoppen. Det er ikke Kasper redirect. Ortmann. Så nu er du her, og det der sker, Oscar. Minus 1 guld. Jeg skynder mig, at gøre noget. Så er den 2 sekunder. Nej, det er ikke minus 1 guld. Jeg skal have 1 guld. Jeg kan ikke have minus 1 guld. Jeg skal bare Du have har 1 0 guld. karisma. Jeg tror ikke, det var det. Ah. Jeg burde have 1 guld. Jeg burde kun have mistet 1 guld. Jamen han kastede dig rigtig hårdt, og han blev Jamen, rigtig hvordan sur. mister jeg 3 guld? Hvordan mister jeg guld af at blive Oscar, kastet, som jeg manden ikke engang foran har talt. Jeg går der, hvor Oscar engang var i landsbyen. Han ender bare med at riske mig op. Vil du gerne Jeg ind i skal ned og finde landsbyen? der osteskasser. Vil du ind i landsbyen igen? Jeg vil gerne ind i landsbyen. Jeg skal se alt det går. Jeg går ind i hus. Jeg går ind i hus 2. Hold over! Det lyder lidt som en lille bil der. Fuck, det er smukt Du der. glemt mod alt. Er det virkelig godt Ja, han tegnet? er høj. Jeg er nødt til at sige, det er virkelig godt tegnet, hvem der er tegnet. Har du røde øjne, eller? Han er rimelig høj. Albert med stretch Hold da wrist. kæft, den er høj. Han har... Okay. Altså... Hey, må jeg godt bede om den der lampe? Det kan vi lige se, om du må. Jeg vil gerne have ønskelampen. Så får jeg jo held. Nej, du vinder. Ja! Jeg har fået ønskelampen. Får han ønskelampen? Ja, tak. Jeg vil gerne Hvordan gør du det? Han spurgte sødt. Jeg beder meget sødt om ønskelampen, og så er jeg sådan... Efter du har smadret ham. Nej, du smadrer mig ikke. Du får ønskelampen. Yes! Følger Albert med i ønskelampen? Jeg får Albert. Du er min lille ønskemand. Så knupper han på dig, når han skal Om. Det er min lille ønskemand. Har du en lille ønskemand? Jeg er en ønskemand. Så er det Sebastian. Jeg går ned og prøver at se, om jeg kan fight Oscar. Okay, vil du rumble? Rumble. Kom, Charlie, vi skal her. Charlie, hvem hæpper du på? Det er ikke færdigt der. Jeg bedre et guld på Sebastian. Jeg bruger Pain Song. Og hvor meget skader det? Det skader 4, og så plus, hvad var det, 20, så 24. Altså, Jeg jeg har keder det, stadig Oscar. bettet på... Men Jeg hvad er det for på, noget Sebastian vil plus? vinde den Hvad her er kamp. det for noget Må jeg plus godt få noget? min ting? Jamen, hans angreb skadede 4, og så plus de der 20, de der 5 attack stats, han har. Det er noget scam, det der. Så jeg er ked af det, Oscar. Nej. Ja. Ja, du hjælper mig. Og Nej, Sebastian du får kan en- ikke mere minus på. Nå, okay, det er fint. Sebastian det er får fint. en af dine guld. Det er sjovt, inden hans ikke eksisterer eksisterer guld. Men må jeg også få et guld? Jeg er bedre på, Sebastian vil Men vinde. mit guld talte jo for Nej, minus. hvad? Nej, Du sagde det kan man ikke ikke have bare Der var minus. ikke gøre. nogen, der Du giver bedre ikke pengene. nogen. Men Charlie, han sagde ikke ja til bettet. Nej, præcis. Hvad? Og så er det Charlie. Jeg vil prøve at bruge min magi til at blive plads med William. Ordentligt, Charlie. Det er jo verdens værste magiker person på mit Du er ikke lige Jeg er den virkelig bedste fucking trold, dårlig mand. til at bruge magi. Det der Jeg sker... var uheldig. Jeg er ked af det, Charlie, men du prøver at bruge din Jeg får- formular, og du har glemt den igen.
Vælge, må jeg godt lige protestere. Jeg ønsker mig en af hans karisma-point, for Så han er så du- dårlig. Så du kommer Ja, til det vil at... jeg faktisk også sige, at han er. Han fik et så dårligt slag. Så skal det være din plads. Du må ikke få et karisma-point, fordi han Jeg gjorde har det ikke engang jeg har ikke karisma, William. dårligt. Så du fejler bare så hårdt, at... du... At er du ikke mister et guld. Ja. Ja, han Det er mister min noget. angreb. Jeg mister han. Min guld! Tag min guld! Tag min guld! Tag hans liv. Du mister en af dit liv, fordi du er så dårlig til at lave magi. Nej, Tak, det Sara. var det eneste, jeg gjorde, så ikke, hvor jeg blev rundt af Sebastian selv. Så er det William. Hjulet. Ja. Jeg vil gerne gøre noget. Og så, Okay. William. Ja. Så nu skal du prøve noget dumt. Jeg tager min økse, slår den så hårdt ned i jorden, at jeg flyver hele vejen over til casinoet. Og så prøver jeg at risk casinomanden. Og sige, at han skal, prøver jeg at røve Ain't casinomanden. no fucking way. Men prøv at høre, han det ikke har lidt for meget, 30 William? karisma, han ender med at Men risk William, det er guldet noget af dig. dumt, du skal prøve det her. Eller, det er vel lidt dumt. Det så- er ikke også dumt. Jo. Nej, det er dumt. prøver- jeg- Jo, jo, det er for faktisk casinomanden. rimelig dumt, fordi han har jo 30 karisma, og han kan ligesom bare risk William, så han får til minutter. Ja, det virker sgu ikke. Du, Det virkede. det virkede ikke rigtigt. Du, Ja, så fik han kaster, en du rører guld. din økse rigtig hårdt, men den snitter din meget flotte støvle. Og så bliver du rigtig trist. Og så din depression gør sådan, du kun lander her. Okay. Og Ja, det det er støvle. bedre. Hvad gør Charlie? Går du ud mig? i skoven? Effekt på træet. Så. Jeps. Så I det der effekt der? En Ja. base teleporteringsevne, du har. Vi skal have sådan en her. Den er smuk. Den skal være på casinoet. Nej, I får ikke lov at Nej, gætte den. altså kunne forbi Nå, der. det er lige meget, jeg kan Nå, det alligevel skal ikke, jeg jeg har minus 1. Og så får vi en skorpion. Hvad? Den er så okay, lige rundt om mig. Så Kan vil du lyde. prøve at sige noget til ham her? Okay. Jeg siger til ham der manden, ham der aben, at det er den flotteste hat, jeg nogensinde har set, og jeg godt kunne tænke mig den der stok. Okay. Og han har... Hvor meget karisma har han? Altså, han ser rimelig hot ud, dog. Det ser ret banger ud. Ja. Ja, men har han ikke lidt mindre end William? Jeg synes, han har 2. Hov, 2. Han har... han er boldet, han havde 3. Okay, han har 7 karisma. Han har et fucking flot Men tøj. det sker der, hvis jeg betyder taber? det så også, at han for eksempel har det der plus, eller har han bare det der? Han har bare det der. Nej! Jeg er ked af det, William, men... Jeg tager Tophatten var for stærk. tophat. Det var tophatten. Hvad sker der? Han siger, at du skal gå ud af hans butik. Og du bliver bandet i en uge. Og en uge, det vil det sige, så at du ikke må en bare runde? lige gå derned igen. Efter. Men det skal blive mig! Og du... Okay, men så er det fint nok. Så har vi Sebastian. Jeg tager op på Charlie og starter en rumble. Nej, Sebastian, please. Please, Sebastian. Please. Skal jeg Og det- bedre Sebastian, på, jeg er bedre på Sebastian. Nej. Jeg Hvem har siger, mest stamina? det er mig, jeg har 3 stamina. Hold da kæft med stamina. Så han er så buff. Han er fucking mest OP nu. Jeg bruger... Hvad har jeg? Hvad har jeg? Jeg bruger strings. Hvor meget liv har Charlie? Han er Ikke så meget. Okay, jeg 20, bare... han er ikke 20. Fordi Jo. du tænkte, okay, Charlie skal være den eneste, der mistede noget vigtigt. Charlie. Det var fordi, du lavede en rigtig flot formular. Hvad får du ud af det? Hvad får du ud af det? Ud af dræb Charlie. Jeg føler ikke rigtig... får du Charlie, mere han, William en Charlie, han guld. skal ikke miste noget. Han Nej. er lidt... Jeg accepterer mit... Jeg giver ham- synes faktisk, Det jeg er giver wild. ham. Han bliver dræbt, og alligevel så mister han ikke noget. Nej, han får en guld. Det er vigtigt der. Okay, han mister et guld. Hvis jeg kommer ind i skoven. Okay, Jeg håber virkelig, jeg kommer ind i skoven. 4 gange skov. Kom nu. please. Nej. Please. Nej. Nej, hvad? Nej. Kom nu, Hvorfor? Tillykke. Heldig svin. Hold kæft noget lort. Nej, Okay. hvor dårligt. En i liv og en i angreb. Fuck. Godt samt jeg Så, like så that. meget får han heller ikke. Oscar, vil du over, Oscar? Nej, vent. Jeg prøver at lave pilteknikken igen over til hjulet. Så det er en 50-50 chance for, at jeg er øvet på det nu. Tænk, hvor urealistisk det er, at du skyder en pil, og så hopper du op på den. Ja, men det er også urealistisk, der spawner en ost på et casino. Ja, det var sandt. Nej, men det er lidt en game mechanic. Man kan Game også mechanic. rocket ride i Fortnite.
Så Jamen, det der er skal man være 2 personer, 50-50. altså. Og du nævnte Fortnite. Det giver minus 2 skillpoint. Ej, det gør Hold det nu, ikke. please. 2. Nej! Nej. Men det er kun halvvejs. Ja, Han får lov at komme tæt på hjulet. Jeg tror, jeg prøver at hoppe ind af vinduet af midterhuset, eller sådan, højrehuset, og så se, om jeg kan dræbe ham, der er derinde. Det er hus. Yep. Det var... Hvorfor går du Sådan ikke bare ind ad overraskende. døren? Så skal du til at spænde et hjul for, om du kan hoppe ind. Jeg går ind ad døren. Hvad har han? 5 karismas. Kan jeg prøve sådan at bare sådan gå super ultra sigma mode? Eller bare sådan bruge mine superkræfter til at prøve at se, om jeg kan bruge min superangreb tidligt. Nej, Og så fuldkommen smadre ham der. du må ikke bruge dit superangreb til. men hvor mange gange er han lige død, ham der? Jo, så er det meget Jeg har meget det sagt til dig. Jeg bruger holy water på ham, for at gøre ham til min homie. Men det er War. præstens angreb. Nej, præsten er immun. Nå, vælg, fuck. Der. Ja, det er min. Jeg bruger... lad os se... Fuck, min angreb er lort, jo. Men hvordan får man så sin angreb tilbage? Det er bare et ny komp. Hvorfor vi... Sådan... Nå, okay. Jeg tror bare, jeg kommer til at jeg giver ham et force field for at komme til min homeboy. Giver du et force. Er han min homeboy nu, eller hvad? Ja. Det var lidt det, jeg prøvede at gøre det med. Okay. Nu har han en meget flot force field. Så nu er Og så han... spørger jeg, og så spørger jeg, om jeg må få lidt penge. Hvorfor er det penge? Siger han, Jeg spørger om nogle penge til... Bare to coins. det får du lov Og for. min home. Vil du have med? Som en ally? Jeg vil gerne have mig med som min ven. Forcefield følger ikke med, Charlie. Hvad? Jeg gav ham det lidt eller lidt. Du har en lommemand. Ja, vi har begge to lomme med William. Ja, jeg har en lommeånd, du har en lommemand. Okay, så er det Oscar. Jeg går op på et skill point. Så får du et skill point. Mm. Hvad vil du have det i? Jeg vil gerne have angreb. Så får du 3 angreb. Ja. Og skal du Og skyde vent, så kan jeg så Sebastian bare bruge sådan skyde ikke gør nu? andet? Kan jeg så skyde nogen nu? Ja. Åh, Vil du gøre det? ja. Hvad med Hvem stærk? prøver du at skyde? Sebastian har rimelig Prøver. meget attack. Du kan prøve at... Oscar. Ja, prøv at skyde et attack af Sebastian. Okay. Og han Han er skyder... engang til at høre efter. Skal vi se om der rammer, eller skal det bare ramme? Vi ser, om han rammer. 80% Jeg synes, det af burde ramme. Jeg tror, Loki på en taber. Kom nu. Jeg tror på det. GG Gamer. Nej. Gå for søg. Så mister Sebastian Nå. en attack. Ja, undskyld, du er bare for stærk. Du fint, er bare det. for stærk. Du er vitterlig for sigma til os alle andre. Det er det, alle piger, det siger til mig, bro. Jeg går ned til hjulet. Vil du spænde det? Ja, kan jeg lade være? Det kan du vel godt. Det gør jeg ikke, jeg spænder hjulet. Og hvad får Ej, barnet? Please ikke rykke mig, jeg vil virkelig ikke rykke mig. Nå, okay, Du får fedt. tilføjet dit eget felt. Wow. Jeg vælger at tilføje et felt imellem, imellem anden boss og den der firkant over første boss. Det er Sebastian. Altså kom, du skal med mig, vi skal smadre den første boss. I kan godt tag team den, hvis I har lyst. Vi er tag team session. Jeg vil gerne bruge min lyn til at flyve op på Williams ryg, så han kan bære mig dernede. Åh, 19! Åh, Let's go! Det virker rimelig Det er godt. sygt, det her. Det virker næsten perfekt. Hvad mener du med næsten perfekt? Det er du næsten. Det kan jeg ikke Så lide. får han vel også min tur, så det virker så godt. Det kan vi godt sige. Har du så bare tænkt dig at sove? Nej, fordi jeg ser sådan, jeg er rimelig sulten, så sådan. Tag står der. lige noget. Så jeg ser lige noget over det, så siger jeg. Det var smart. Ned på hjulet. Oscar, hvor mange gange har du gået frem og tilbage der? Vil du rumble nej, jeg er ikke mod gået frem den og der tilbage. mod tag teamet? Nej. Ja, Oscar, kom op. Tak. Kom at me, bro. Nej, Kom at os. jeg skal ikke have med Sebastian på ryggen. Det er bare dobbelt. Jeg tager dig med, Sebastian, på ryggen. Please. Nej. Nej. Det er Nej, ked af. Oscar. Hvorfor? Ja. Er der en kirke et sted på det her map? Nej. Nå, så jeg Jamen, kan kan vi ikke sige ikke- miste en guld? Så du kan ikke jeg hvad? kan ikke jeg kan ikke gifte mig med manden, vel? Nej. Vi går en ned. Vil I gerne ind? Ja.
Det er godt nok nogle smukke ben, de har. Ja. De er måske lidt spinkle. Her har vi I Sebastians like moves. to move it, move Det er it. Sebastian Smooth. I like Den, to den lille trappe der. move it. Jeg kan godt lide mine moves. Det er faktisk bare moves, du har. De har 20 liv. Okay, 20 liv. Bør Sebastian, alt sammen. Og ja, så kan du bare over one dem, eller... det er en dobbeltkamp. Okay, det er 2 mod 2. Kom så. Jeg siger, vi smadrer op, okay? Jeg Okay. bruger Pain Song på den første. Jeg bruger mit, Hvorfor OP? Du skadede det 19, gør det ikke? mit heavy attack. Okay, så Du kan William, ikke du skader 8. Du skader 8 så Ja. med dit heavy Ja, ja, attack, det vil jeg- så du one-shot den desværre ikke. Du skader den 13. 13 skade, jeg er crazy, Loki. Du er rimelig crazy. Hvad så hvis han critter den? Kan ikke crit den. Nu må jeg crit. Og så dens tur. Den bruger helligt vand. Jeg tager angrebet. Jeg tænker. Den angriber. Det Bare jeg havde med i lommen til at beskytte jer. Okay, Jeg tror, du bruger bliver så tænke for mig. jeg bruger mit light attack og myrder den. Jeg har fået mig skadet meget, hvis også han ikke havde taget et point. Hold da Wow. kæft, en flot ben. Åh, det er kongen. Han har det der ben. Kong Frederik. Okay. Hvor meget charisma har den? jeg tror ikke, vi du skal kan... dræbe ham. Nej, jeg vil persuade ham. Jeg skal Nej, lige... okay. Okay, vi laver en battleplan, ikke også? Han har 50 liv. Holy shit. Okay, Så vi okay. kunne have dræbt dem, hvis Oscar han ikke havde... Du havde taget den. Okay. Ja, jeg har en idé, okay, jeg har en idé. Hvad er det? Ved du, jeg kan jo bare bruge string. Og så sådan... Hvad gør det? Det gør det ikke sådan, at jeg fanger ham i 2 runder. Jo, det skadede den sådan lidt i 200. Okay, så hør strategi, okay. Jeg Nå, holdt ja. på 16 skade. Har jeg fået mit liv tilbage, eller er jeg stadig på et liv? Oh. 16 skade, det er rimelig meget. Jeg går over, ikke også? Og så begynder jeg at tale med den. Og så mens det er, at jeg står og taler med den, så tager Sebastian og bruger strings. Okay, han hopper op på dig. Så han ikke kan blokere det. Og så bruger vi... Strings er skadet 17. Okay. Og det skader 17 hver runde. Gør det? Ja. Okay, så skal... Okay, fedt nok. Den er OB. Fuck med cools. Ja. Okay. Okay, den bruger King's Blast. Så den skader 24. 24. Ja, jeg er død. Det synes jeg også, det var et godt job. Vel, må jeg godt falde på jorden i stedet for. Jeg kan godt sådan ligge død. Så Sebastian kan græde over mit liv. Det er sjovere. Og så Sebastian, så skader du den 17. Ja, så skal jeg 17 der. Og så, hvad er dit næste angreb? Det bliver altså Pain Song, tænker jeg. Gør det. Og hvor meget skader det? Skader det ikke 20? Jo, det skader 20. Okay, så dræber I kongen. Yeah. Må jeg få nogle meget sådan aggressive ord, eller sådan som min dødsseng? Mens jeg ligger på min dødsseng, kommer Sebastian over. Han siger, det er ikke nu du skal dø. Og så er jeg sådan, jo det er så. Og sådan, nej du må ikke dø. Og så er jeg sådan, jo jeg må så. Og så siger Sebastian, Hvad siger han? jeg kan siger- ikke sige det. Yes. Jeg kan ikke huske, hvad jeg siger. Du siger, tag mit liv. Og så, Ja, jeg siger, tag mit liv. så tager du dine fingre og stikker den ind i øret på mig, og så lever jeg igen. What? Okay, Må vi se animationen? han gør det. Han lægger det ind i øret på dig. Tag mit liv. Og så resurrecter han. Yeah. Og så får jeg 2 skill points hver. Det jeg tænker, Willem, det er... Jeg har at- opgraderet liv. Hvis nu for eksempel en af os opgraderede stamina, vil vi så begge to skade først, der synes jeg, vi er 2 ind i den næste boss. Altså, Tæller det så også for os begge? hvis Så forstår du, hvis en af os starter, så starter vi begge. Forstår du på den måde? ja, sådan tæller det. Det er rigtigt. godt. Vil I så prøve helt sikkert lægge noget ind i stamina af en af os? Okay, jeg kan godt lægge 2 i stamina. Så lægger jeg 2 angreb. Men jeg kan også lægge 1 i stamina, så 1 i liv, så jeg kan tænke for os. Ja, gør det. Og så er det William. Håbløs lort, jo. Vi skal have 1 opad. En Der opad. er 2. Jeg skal i hvert fald 1 opad, det er helt sikkert. Sebastian. Men sidder I stadig fast på hinanden? Sidder Sebastian stadig på min ryg?
Ah, det Nej, kan men det jeg ikke hopper være. faktisk af, jeg hopper ind nu. For nu. Jeg hopper af, han Ja, hopper af. for nu. Og så er det Sebastian. Ja. Eller hvad, går vi direkte til den anden boss, Willy? Nej, vi skal op, vi skal have øksen. Ja, præcis. Det er bare så, vi kommer ud igen Mm. efter. Okay, Albert, det jeg gør, det er... Mm. Jeg bruger min super episk lynkræfter til at lave en tårnsky og flyve over til landsbyen. Bang! Lad os se, om kan det. Det kommer til at virke. Kan han gøre det? Hvis han gør det, og han ikke engang er magier, så bliver det så rigtig. Han er er magier. så set, mand. Jeg har ikke lavet en eneste magi-ting endnu. Charles, du har også fået 3 sådan 4 gange. Gør han det? Forfærdeligt. Jeg er den værste. Jeg har bare ikke øvet mig nok. Nej. Nat 20! Nej. Nå. Du prøver at gøre det, Sebastian. Men så fejler du desværre og falder ned i skorpionen. Skal jeg så kæmpe den nu? Ja. Det skal jo. Vi kan det. Det er fint. Det er fint. I det eneste kom du tættere på landsbyen. Og hvor meget Okay. stamina har du? Det var osten også. Jeg har 3. Okay, og den har... Den har vist også 3. Så jeg starter da. Det kan jeg godt sige. Jeg bruger Det kan jeg godt penis. Hvor er du pænt? Og hvor meget skade det? Men det ved jeg faktisk ikke. Skal den ikke... Ja. Du har lige fået 8 mere skade. Nå. Ja, Så så, skal den vel 28. Hvis jeg får 8 med skade. ja, så tror jeg lidt, den er død. Yeah. Den har 25 liv. Insta-kill. Yeah. Du er lidt OP, synes jeg. Charlie? Ved du hvad? Kan jeg måske sådan på Janes prøve at lave et skjold rundt om landsbyen, så man ikke kan komme derind i de næste 2 runder? Nej, Er der faktisk. galt med dig, Charlie? De næste 2 runder? Nej. Jeg vil gerne gå ned til hjulet, faktisk. Nå. Der skal jeg også ind. Nej, jamen du har ikke tænkt dig at snarere, vel? 2 skillpoint. Kom nu. Du rent faktisk gør det. Nej, en anden spil. Please? Nej. Okay, heldigvis så godt. Må jeg gøre det? Må jeg gøre det? Jeg vælger Oscar. Må du godt vælge det? Okay, han, Nej, øh, må jeg- han, Nej, han får nej, en det må guld. du ikke. Det må jeg ikke bestemme. Jeg, bare den type, den person er. Hvad hvis det er mig? Hvad hvis det bliver ham selv? Kamp. Det selv ikke. Så er den, der er Kamp tættest skulle på. være en anden. Nå, så blev det Oscar. Okay, drengen får 2 guld. Okay. Tak, Oscar. Jeg har tænkt mig at lave skjold om ham. Jeg har tænkt mig at tage hans mand fra ham. Igen. Nej, Der er så mange. lort. Hvorfor får jeg ikke nogen forskellige ting? Det var det samme hele tiden. Hvor vil du have din vej? Nå, men så til det andet jul. Okay. Det er fra jul til jul. Du vil bare gerne Ja. gamble og Nej, ned nej. til julet igen. Okay, det kan vi godt sige. Spænder hjulet. Vil du Jeg spille spiller julet? Jeg spiller julet. Please ikke blive noget, vi har haft før. Mist Please, en item, please, når du vi mist får 2 ønskelampen. skillpoint. Please, tur på skibet. Nej, ikke så. Nå, men du har jo masser af karisma. Okay, det er Ja. fint nok det her. Jeg har masser af karisma. Okay, hvad siger du til? Jeg siger, at den der økse, du har derovre, det er det grimmeste, fede stykke lort, jeg har set i hele mit fucking liv. Og jeg synes, at du burde gå den ned til 1 guld, ellers så er du grim at se på. Lad os se, hvor sur han bliver. Nå nej. Lad os se, om han gør det, eller? Ja. let's go. Win. Ja, jeg får øksen til os. Får du Ja, bare Let's øksen? go. Nej, jeg køber øksen til en guld. Han bliver sur, men Ja. han nåede at acceptere det, for ellers mister han en god kunde. Kan han køre det på samme runde? Jeg køber øksen for 1 guld. Og så 2 køb. Okay. Yay. Dreng, nu skal I andre også gøre lidt. Jeg har... Ja, men jeg skal nok købe noget, vi er bare over det. Godt, Sebastian, det er godt. Sebastian, hvad gør du? Jeg prøver at lave en tordensky og flyve over til landsbyen. Det er ikke langt. 20. Det er svært, 20. det er svært, det er svært, det er svært. Lille 20. Det er svært. En. Okay, det virker ikke. Nej, jeg vil ikke. Nej. Man kan ikke komme Du, engang op af du sengen. prøver, men desværre så rører der lyn ned i dig, og du mister et skillpoint. Kan jeg ikke miste noget på... Kan jeg ikke miste... Jamen, det var Kan jeg en ikke bare miste ener. noget med karisma? Du Du har har ikke ikke noget karisma. Kan jeg ikke komme noget på minus karisma? Jeg kan minus karisma. Nej. Okay, Charlie. Jeg går på hjulet. Så er jeg nu nødt til at dræbe dig. Hvad? Hvad jeg sagde ikke. Kom bare. Charlie, du ved godt, du kan få dårlige ting fra julet. Jamen, jeg vil gerne prøve at se, hvad der ellers er. En af far vild i skoven. Og Okay, nej, det jeg der. spænder den igen, Hvorfor får vi desværre. altid den Jeg er ked af der? det. Den Uh, har vi også fået før. Hvad er der med det her få jul? et random item. Jamen, det er fint, vi har kun brugt den en gang. Lad os se, hvad han får.
Men håber jeg det ikke. Jeg håber godt nok ikke, jeg får en til mand. Nej, hatten. Det er nej-hatten. Du kan bruge den på... Hvis der sker noget mod dig, så kan du sige nej til det. Oscar? Hjulet. Nej. Ja. Nej. Hvad er det for noget lort? Hvor er de heldige? Hvad er det for et lorthjul? Hvorfor? Fucking utroligt. Den får de samme ting hele tiden. Okay, Fjern den. hvad vil du bruge dem Og i? skal bare ned på casinoet bagefter. Så jeg vil gerne have en stamina og en angreb. Eller et angreb. Fjern den ene stamina og put den på liv. Du kan snart one-shot Sebastian måske. Eller alle kan one-shot Sebastian. Okay, William. Albert. Jeg aktiverer min ønskefæ. Det er ikke en fæ. Nå, undskyld. Jeg aktiverer min ønskemand. Ønske Albert. Gnub ham. Lommeånden. Lomme Albert. Okay, du knupper ham. Hvad gør du med den? Jeg gnider på hans dåse, Hvad er og det, så egen siger jeg, du er en stor spand flot. Jeg ønsker, at min karisma dobles som en blond. Det er en Kan lidt du gøre uduelig det? stat, men Hvorfor vil du gøre det, William? det er virkelig spil af din ønskeren. Jeg kan næsten udkodes med ham i casinoet. Okay, Sebastian. Jeg prøver at lave tordenskidt og sende mig over til landsbyen. Du kan bare have gået Du der. kan være noget over nu. Altså, du kan jo ikke fejle 3 Jeg gange ikke streg, være så vel? sejt dog. Please, værk for fuck. Det er næsten Sabbat, der selv igen. Og skal de Wizards, de er så dårligt. Fucking lortespil. Og jeg så vi har begge to superkræfter, vi kan ikke finde ud af at bruge dem. Du fejler bare Yay. og taber et stykke guld. Jeg prøver at lave en magivej hen til landsbyen. Han får en nat 20. Gør så. Nat 20. Oj. Vent. Hvad? Jeg er så meget bedre end dig, Sebastian. Endelig! Jeg er så meget bedre end dig, Sebastian. Nu skal det jo rent faktisk ske. Det du gør, Charlie. Du laver en meget smuk sti. Det er kæft, den store. Altså, jeg går jo også det går over nok. den. Jeg vil også gå over den. Nå. Jeg vil bare lave den. Sådan der. Woohoo! Måske. Ja. Sebastian? Jeg går ind til venstre. Charlie? Er du inde i byen? Jeg går ind i landsbyen, ja. Og så går jeg ind i shoppen. Og jeg køber simpelthen en lille potion der. Den røde potion der. Den ser meget lækker ud. Det er realistisk. Jeg er 6 by the way. Jeg er 6 Jeg er 6 by the way. Det bestemmer du ikke. Og så køber du... Men jeg glemte at beslutte mig, hvor meget den healer. Det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Det er godt, Albert. Jeg har så meget motion lige nu. Jeg har en mand, en nej-hat og en tilfældig potion. Ja. Jeg havde en ønskeånd. Eller han lov ved ånden. Okay, Oscar? Jeg går op på hjulet. Nej. Nej. Ja. Nej. Ja. Please, ikke mig. Jeg vil Plads ikke. med- Jeg Nej, vil jeg ikke. gider sgu ikke på plads med dig. Jeg vil gerne... Det er en tilfældig spiller. Okay, Nej, så jeg du beder dig bytter spille. plads Skal jeg bytte med... plads med mig Jeg er selv? så tæt på. Skal jeg bytte plads med mig selv? Christian? Pyha. Jeg gider ikke, Den er det er tættest ikke færdigt, på, hva'? på magi, så du bytter plads med Charlie. Okay. Det er fint nok. For Charles Jeg vil lov til at faktisk spille gerne hjulet. Det kan Bare, man beslutte sig om. Jeg vil gerne spænde hjulet. Er det ikke Williams tur nu? Jo, det er mit Jo. tur. Hvad gør du, William? Hvor tror du, jeg tænker mig at gå hen? Til højre? Nej, jeg går til venstre. Nej, jeg går til højre. Nej. Jeg tager imod mit ene skillpoint. Vil du gerne have det først? Ja, og så putter jeg det i angreb. Tror du kan tage den, William? Og så går jeg i krig. Okay, Bæs. se. Hvor meget charisma har den? Jeg har ikke givet monstrene charisma. Okay. Hvis jeg har mere charisma end den her liv, kan jeg så persuade den. Okay. Må jeg godt sådan tage det der træ bag mig, og så kaste på den, og så gå over og samle den op og tage den i min lomme? Træet? Skorpionen. Yes. Hvad skal du... En fin del lommeskorpion. Jeg tager mit light attack, og så går jeg over og slår den en gang. Okay, du tog for rent faktisk på træet. Okay, du slår den. Og hvor meget skader det? Hvad er det så? 3 plus 12, det er 15. Den bruger pickpocket. Nej, hvad gør det? Det skader 3, og den stjæler en guld fra dig.
Nej, jeg har ikke noget guld. Og den skader 19. Okay. Så skader den der og stjæler et guld. Nej, ikke mit guld. Jeg bruger mit light attack. Og så one-tapper jeg den. Du får faktisk two-shot den Den faktisk, dør. faktisk. Så Og ved så, jeg så, tager jeg mit guld tilbage. Du får ikke dit guld tilbage, William. Okay. Hvem han dræbte den jo, så det ligger jo på jorden. Må jeg så det mindste få Okay, mit du skill får point? dit guld tilbage. Så han skal jo have sit guld tilbage. Hvor vil du bruge dit skill point? Liv. Nej, liv. Charisma. Så er det Og tænk Sebastian. på, hvis du havde Risk. 10 på at Jeg tage. risk går, med til, risk. jeg går til venstre. Så Charisma. er Og så går jeg ind i den. Ja. går du ind i shoppen. Ja. Og så... Du kan købe 2 healing potions. Vent 10. Altså, så du kan købe 2 sådan revolver, og så kan du... Ja, når man skyder Eller nogle af to dem, væg. så mister de et skill point. Så Godt. Ja. Du kan Jeg fuld gider box ikke give den til nogen. Forstår du, jeg vil have den til. Okay. Eller du kan også godt få det, William. Men Jeg Charlie kan få- også kan have Du kan købe 2 til os. Og så kan du bare holde dem væk. Dun, dun. Jeg køber 2 pistoler. Okay. Det er godt, Sebastian. Du betaler ikke med Du det. tager bare en skade. Dualies. Og så 5 meget godt og... Og så sådan 20. Ah, Sæt den til 4 guld. Nej, det er svin! Dit svin! hvem vil du skyde? Jeg bruger begge mine items på Oscar. Åh. Jeg skyder dem begge to. Man kan vel kun bruge en på personen, Nej. please. Nej. Og Du kan tro, og og siger til Oscar, hvad kan du bedst lide, det du har? Jeg kan godt lide mit liv. Nej, jeg kan godt lide Jeg mit tager 2 for hans angreb. angreb. Jeg tager 2 angreb. Ja, det er fint, det er fint. Godt. Okay, William, Ja, ja. vil du rumble Oscar? Nej. Nå, hvor vil du så hen? Jeg er gerne ned til casinoet. Jeg vil gerne ind i casinoet. Bare. Din slambot. Prøv du at gøre noget med ham der? Okay. Siden jeg har 0 guld, ikke også? Mhm. Så går jeg over til ham der manden. Mhm. Og så spørger jeg, om han ikke kunne give en lille skilling, 3 skillinger til at gamble med. Okay, og det vil jeg tage. Det er helvedes meget motion. Ja, Så, ja! ja! Kom nu lidt, William. Okay. Jeg persuaded ham manden. Du er udridset manden. Okay, og så får du så ikke guld til at gamble. Ja, Skal du så gamble? gamble. Så gamble, jeg skal gamble. Okay. 3 guld på hvad? Alt på rødt, William. Alt på Nej, sort, kør William. under 15. Alt på Alt på sort. Tre Alt på guld. sort. 3 guld på rødt. Sebastian sagde rød. Okay. Under Nej. 15. Tre Du guld skulle på have taget rødt. sort, William. Du skulle have gjort under 15. Jeg skal købe Slå, det slå. kristal. Du skulle have taget sort, William. Hvad Jeg sagde sagde jeg? jo, du skulle køre under Ja, 15. Let's go. det er fantastisk. Let's go. Okay. Det er godt det der. Nej, men du brugte jo 3 på det. Eller når du fik 3 af ham så. Sebastian. Det var for sjovt, Jal, okay? Jeg går til hjulet. Ja. Og så Spænder sæber jeg det og får større chance for at få noget godt. Spænder du det, eller hvad sagde du? Nå, Jeg er sabber sådan- du det? Jeg bruger lyn til at give det sådan... Hvad står der? Nå, man gør det hver gang. Jeg håber, du får en 19, Sebastian. Ja, det kommer til væk. Nej! 11. 11. Åh! 11. Så har fået 1. Er det godt nok? Du får lov at spille hjulet. Let's go. Men altså, er det bedre, eller? Nej, det er bare normal hjulspil. Ja, den var ikke særlig høj, så det tager den. Men han mister ikke noget. Præcis. Jo, det gør han. Nej! Han vidste ikke Ja, noget. altså. Det er dig, der ikke. Du kan bare spille det i normalt. Mist 2 guld, så har du god balance på nu. Charlie. Jeg laver en TikTok-account og begynder at poste Subway Surfers videoer Nej, hvorfor med... ikke What the Sigma content? Nej, what the sigma. Så poster jeg Det var Subway sjovt. Surfers What med the Twitter... Nej, med Reddit historier.
over, og så tjener jeg mega mange penge, og får 3 guld. Okay. Jeps. Det er der ikke stor chance for, vel? Nej. Jo bro, hvad? De får så mange penge uden nogen grund. 18, det er godt. Jeg vil ikke sige Øj, det godt nok. 80. Jeg vil ikke sige det godt Det er nok. godt. Hvad? Det er godt. 80 er godt nok. 18. Det er 18, det der, Oscar. Nå, ja. 18. Goddammit. 18. Jeg vil sige, du får din guld, Charlie. Men så får du kun 2 måske. Okay, det er fint, bro. Oscar. En op. Og hvad bruger du skillpointet på? Angreb. Altså, vi har dræbt en boss indtil videre. Jamen, jeg er på vej hen til den anden, men jeg skal lige have min supersal. Ja, hvis du, det er... Charlie, vil du ned? Altså, jeg kommer forbi det der skill point. Jeg prøver at teleportere hen til hjulet. Okay. Nej, jeg prøver faktisk at flyve derhen, fordi Charlie, hvor lang tid har du egentlig stået der? Ja, Charlie, du kan ikke det ved jeg bare bruge like. Kom nu. Noget godt. Det er vel over middel. Det er okay. Det er okay, du ender her. Nej, det er ondt, det der, Albert. Det må være, nu skal han 3 hjem. Nå, skal Jeg vil jo hen til hjulet, så jeg kan gå hen til landsbyen. Du ender her. Lav på hjulet. Også, nå, jeg bander snart for hjulet, Oscar. Hvad? Ikke noget. Han er buset det. Ja. Jeg gider ikke til spænde hjulet, hvem vil helst? Nej! Ej. William sagde Ikke først. Sebastian. Gør jeg? Ja. Hey, hvem er det? Oscar. Det er mig. Okay, vent lidt. Lad mig lige tænke lidt. Lad mig lige tænke lidt længere. Oscar Du kan Du- bande ham på hjulet. tager den der, hvad er det? Du tager den der, hvad er det, bro, der går fra hjulet til et skillpoint, og rykker den op til den øverste. Op til den der hvide en. Det er godt, du er sådan en stærk construction worker, Oscar. Okay. Jeg går ind til landsbyen. Og hvad gør du derinde, William? Jeg går ind i Rema 1000. Det er så meget Rema 1000. Og så skal jeg vende shoppen. Goddag. Så skal han også stadigvæk. Og så, Hvorfor er du aldrig så, stiller så ham, mens jeg persuader ham ikke engang, der gang jeg køber krystallen. Okay, gør du? Hvor meget guld har du? 6 styks. Okay. Og så tror jeg gik ind og persuadede ham, da jeg skulle have krystallen. Og så har du 0. Vel gud. Og så tillykke, William. Du har simpelthen... Og hvorfor er det egentlig sådan, at den har en mindre sådan kant end hullet til den? Så det går nok lidt irriterende. Jubi! Hvorfor har du lavet en femkant til en firkant? Jeg synes, det er meget flot, Albert. Jeg synes, det er virkelig flot, Tak. Albert. Det er fantastisk. Så er det mig, er det ikke? Jo. Er det ikke mig? Albert, burde du ikke Jeg spawne går op noget til monster? hjulet. Der har ikke været nogen idé tid. Jo. Der kommer simpelthen et nyt monster på banen. Wow. Sus! Dang! Det er godt Ja, inden for CSGO, by the way, chat. Det er sus. Nej, ikke der. Jeg beder dig. Jo, jeg synes, det gør sidde. Jeg skal derop. 2! Hvorfor stoppe Nej, ved 2? Charlie, hvad har du gjort ved guderne? Skal vi tag team? Tror du, Jeg vi vil kan det? tag dem. Gør det, Sebastian. Okay, er det ikke Oscars tur, eller? Nej, Ja, det kan Charlie. Det er mig, det er mig. Jeg går op til hjulet. Spænder du det? Ja, det gør jeg vel. Får han noget nyt den her gang, måske? Nej. Nej, ikke flere monstre. Nej, please. Er det monster? Okay. Nej. Ja! Er det, Kan jeg den har give vi en? fået lidt mange gange. Jeg synes bare, vi spawner monster, faktisk. Jeg hører også på Vi monster. spurgte monster. Hvor vil du have dit monster? Hvor vil du gerne have det monster, Sebastian? Oven på mig. Jeg spawner et monster over Sebastian. Skal det være Zeus eller en skorpion, synes du? Jeg synes, det skal være en skorpion, fordi den ved vi kan have en rundshot. En one-tap. Okay, han one-tapper den. Ingen kan sur endnu. Hvad er det? Jeg rykker op til Zeus, Op til og jeg Zeus. tag-teamer ham med Sebastian. Lad os se, om du kan. Han bruger sine lynekræfter på lang afstand. Nej. Han må Ja, det sige, er at det var afstand. Svagt. Kan du gøre det? Det er svagt.
Jeg vil sige over... Over 16. Og 14. Okay, jeg vil sige det nok. Yeah! Kom, Sebastian, lad os smadre den her ting. Han har 5 stamina. Har vi lige også 5? Jeg har 5 stamina. Åh, du kan godt igen. Fuck, det var smart, Sebastian. Så starter vi vel, gør vi ikke? Jeg starter med at bruge mit light attack, for den angriber altid først. Nå, okay. Så er det fair nok, så fair. Er det så min tur? Ja, det tur. Jeg tror... Ja, Skal du ikke hvad gør, fire, hvad gør det, Sebastian? når det er super effektivt, man? Så skal man... Skal man spænde det her hjul? Ah, okay, så bruger jeg string, jeg bruger string. Okay. Jeg tror, den dør. Du skal Ja, jo jeg tror sådan der. 40. Jeg tror lidt, Det høres det vi. Høres vi regne det. nej, den er Du død. skal 60, gør du ikke? Hold da kæft, Sebastian. Du skal Du 60 skal med meget. du skal 60 med et par år. Ja, jeg har Du skal smidt et powerangreb. Okay, den er død. Den blev smamuleret. Så får jeg et skill point hver. Ja. Sebastian, vi putter min i stamina. Ja. Og jeg tror, jeg putter mine angreb. God idé. Albert. Hvor stor chance er der for, at jeg kan rive Charlie lilletåen? Og Vi røver ham begge to lille. Vi tager den dobbelt chance. Double the shanks. Dobbelt chance. Præcis. Mens 9. Og de får også 2 spins, by the way. Tak mig, dudes. Let's go. Vi tager den lille Men tog er til, det at ikke vi hiver den ned. Skal jeg nok Og sådan er det ikke, og det... Så på min- ryggen. Okay, så er det William. Vi går et felt ned. Gå ind i bossen. Vi går ind i bossen. Kom nu, gutter. Kom så, hvad ser der? Dreng, jeg henter nogle chips imens. Ja. Jeg kan også spise nogle chips. Jeg er så fed. Det er vi altid sidst. Der er ikke nogen ting foran. Fuck, han er smuk. Fuck en sej boss. I vil ikke med en eller anden grund. Jeg vil Jeg vil gerne med. Okay, så skal vi lige have bossens angreb frem. Og har 4 stamina. Nå. Okay, Okay. William, hvad gør du? Jeg sharpner mit svord. Altså, er det vildt, der angriber først, og så angriber mig, Charlie, angriber orken, så. Orken får lov at angreb. Kan du tænke, William? Jeg er ikke om på, hvor meget den skader, fordi ellers så... Ellers, jeg kan også bruge min mand til at blokere det. Han har et skjold på, bro. Han bruger... Jamen Charlie, du kan godt bruge force field nu, sige. Han bruger orc wall. Nå, taber. Nå, okay. Den har 50 liv, så hvis du er nødt til sådan der væg ned, så kan jeg kvitte ham med mit ult. Jeg får dig til at flyve over væggen, så du kan... Nej, gør det med mig, så ulter jeg på ham. Nå ja, du ulter. Med 1,5 skade. Med super effektiv. Ja, præcis. Er William super effektiv på den? Jeg er super effektiv. Så får jeg væggen ned. Nå, men jeg ved ikke, om jeg kan få væggen ned. Jo, det kan jeg godt, tror jeg. Det kan jeg godt. Og kan du få den væk ned på et skud? Det kan han. Nej, det kan jeg lige akkurat ikke. Kan du ikke? Jeg har en 5% chance for at one-shot den. Det kan... Hvad? Også, jeg har en 5% chance for at one. Lad mig lige se. Bare der kan dabra. Men har du din uldkrystal? Ja, jeg har min ulti selv. Jeg har et lykket Charlie. Gutter, jeg tror faktisk, jeg bruger Lullaby. Hvad gør Men det? på den, så hvis han har brugt den dumme væg, Du kan godt bruge lullaby, hvis han væggen er. kan jeg godt bruge det på ham. Ja. Og så bruger jeg den. Okay, og Og hvad... jeg har højere stamina end den, ikke også? det tror jeg, du har. Okay, Så hvad er chancen for, at det sker? Der er 70% chance for, at den sover i 2 runder. 70? Ja. Så må vi vist hellere spille chance i Please. Please, værk. Please. Er det ikke godt, hvis han taber? Nej, jeg taber. Men jo, jeg lavede det omvendt, så I taber. Ja, så tæller den. Den tæller ikke. Nej, vi vinder stadig. Men var det ikke 30% for, at den... Den vil jo være tab. Ja, men det var mig, der lavede en fejl i top. Jamen, nej, så gør vi bare omvendt. Så gør vi bare igen. Nej. Nej. Lort. Men skader er det stadigvæk. Nej, du Jeg skader den brugte stadigvæk lullaby. for min 41. Du brugte lullaby, Sebastian. Det er ikke et Den skade skader. Bare væggen. Den skader 1. Den skader ikke en. Er det ikke, hvor mange gange kan jeg bruge den en gang? Jo, Det der den skader en. ikke. Du kan bruge den en gang. Nej, Jeg sender Orken lige skal en- angribe nu. Ja, der kan I høre mig? Den har jeg Så er den allerede ikke angrebet, ja. Hør mig, gutter. Ja. Ja.
Jamen, det var først William, så Orken, så Sebastian. Og så nu er det Orken Så igen. Nå, Ah. okay. Og så dens Ja. mekanik her er, når den har væggen, så kan den bruge throwing seed til at kaste dem over. Dang. Kan den kun bruge throwing seeds, når der er en væg? Ja. Fuck, den er røv jo. Hvor meget gør, hvad gør den? Hvad gør den? Okay, vælg. den sigter mod Sebastian. Nej, så er jeg død. Jeg tager min nej-hat. Ind Jeg bruger foran. nej, jeg bruger min nej-hat. Nå, Men okay. kan du gøre det, når det er mod Sebastian? Den kan sige, den kan sige nej til hvad som helst. Charlie, du brugte din smukke nej-hat. Yes. Okay, han slog til angreb. Charlie, Mm. Charlie, du ved, hvad der skal gøres. Ja, jeg kaster William over, jeg bruger min magi til at få William til at ryge over det der sådan orkvæg der. Det er en meget høj væg. Ja, hvis du fejler, så er du sidst fejl. Charlie, hvis du fejler, ikke også? Men jeg fejler aldrig. Jeg fejler aldrig. Mens Okay, jeg den, Charlie. desværre. Jeg spiller Minecraft. Albert 14. Okay, Min- okay. Ja, jeg vidste dig. Okay. Tak, Albert. Godt, jeg får min 1,5 gange skade med. Hey. Det jeg gør ikke også, Albert. Så sådan, det virkede bare roligt. Siden jeg er super effektiv mod den, så bruger jeg mit The Final Strike. Og rammer den, så gør jeg 20 plus 12, så det er 32. Og så kan 1,25, det er sådan... Ikke en halv, det er 16 mere, så vi siger 51. Og så spin den der, spin effektivt hjul af den. Hvis du får en gang 2 her, William. Jeg one-tapper den. En 33% chance. 33% chance. Jeg one-tapper den. Kom så. Giv mig det one-tap. Rød. Nej. Ej. 1,5, det sagde godt, det sagde godt. Okay, så jeg vil skade 76 på den. Jeg kan godt dræbe nu, hvis de på en eller anden måde kan få væk nu. Jeg gør 76 skade. Hvad skal der? Orken på Razor Leaf, som skader 30. På hvem? Nå, jeg kan godt tage det, jeg På kan godt tage William. Hvor meget liv har du, William? Okay, så fint. det. Jeg prøver at kigge. Det kan du selv kigge, William. Jeg kan ikke selv se det, jeg har ikke skrevet den ned. Jeg har heller ikke skrevet ned. Jeg Det var- husker Jeg bare. det tror, sagde det er jeg til 7 eller et Sku. eller andet. Nu har jeg 5 tilbage. Ja. Er det så Charlies tur? Ja. Nej, det er dig, fordi du er hurtigere. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre her, fordi vi skal have den her grimme væg ned. Kan du ikke få den i et slag, eller hvad? Jeg kan få den i 2 slag. Sebastian, Sebastian. Ja. Jeg har mit light attack, som altid rammer først. Kan vi Og jeg give bruger sit det buff? på væggen, så kan jeg få den ned. Kan vi buff Sebastian? Okay, er det? Nej, du kan sharpen dit eget sword, William, nu. Albert? Ja. Jeg har den der light attack også, som der altid gør, at jeg angriber først. Mm. Det kan godt være, den skader 12. Men hvad hvis det var... Hvad hvis jeg får den der effektivitet? Det er jo effektiv. Ja. Hvis jeg rammer gang 2. Men er det ikke Charlies tur til angreb? Nej, det er Nej. Sebastian, fordi han er hurtigere end mig. Sebastian, hvad gør du? Jeg tror faktisk, jeg bruger Lullaby. Igen. Okay. Nej. Ja, god idé. Gør det mod, Fordi gør så det mod. bliver den øjne til... Men kan du ikke kun bruge den én gang? Så er der en 30% er der ikke en 70% for at det succeser? Jo, det er 70% for det virker. Det er for meget, Albert. Albert, jeg håber virkelig ikke, du havde planlagt, at det var, at vi skulle klare de her bosser alene. Ja. Let's go, vi har den. Nu Jamen, sover William. den i 2 runder. Nu Gør du sover den. Dens øjne er lukket. Yes, det er smukt. Se, jeg bruger mit, vel, den sover i 2 runder, ikke også? Mm. Ja. Nå, men jeg har stadig min 1,5 skade. Men du skal jo også ødelægge, hvad hedder det? Det der Jeg væg bruger der. mit light og gøre attack. noget vildt. Men du skal ødelægge væggen, William. Det skader 6. Nå, Nej, 16. Nå 16, okay. Men ja, det er effektivt, Skal det 16? Men har væggen en type? Nej, men fækken har ikke en type. Så er det, den sover stadig, så er det Charlie. Jamen, hvad er det, jeg har igen? Lige tjekke. Aha. Kan du skade den nok til at få væk ned? Jeg så kan jeg kan... dræbe den. Det... Hvor meget har den? Den har... og hvad for en type er den? Den er græs. Ja, den er Men græs. det er lige meget væggen, ikke nogen type. Altså, min angreb står inde i tingen. Nå, sådan... Er der noget af det, jeg kan bruge? Jeg har en 5% chance for at one-shot væggen med min abracadabra. Vil du bruge din abracadabra? Altså... Men er det ikke lidt risky? Men den ult, så den
Den må godt gå Ja. i, den må gå igennem Det er væggen, godt. hvis du får den der 5%. Okay, så vil jeg gerne prøve det. Okay. Og ellers one-tapper den bare væggen. Så du skal dræbe væggen. Lad os se. Det gør jeg også, hvis det er, jeg... Nå, så uanset hvad, så dræber du væggen. Ja, Okay, fint. det er en skade. Alle uldskade 20, de har bare en speciel. Okay, får du ham? Kom nu. Nej. Jeg fik ham ikke. Nå, men du fik væggen. Nå ja, da den har kæft. da... Og så den ligger chance med... for den der Charlie. Er det, den sover vi stadig en gang mere, så det er min tur, er det ikke? No. Jeg bruger... Det jeg bruger er... Ja. Hainsong. Stræber. Dør den? Jeg skadede lige akkurat nok. Jeg skadede 44 med den. Yay! I gjorde det. Vi gjorde det... Den ramte ikke engang mig. Og Sebastian døde ikke på grund af... Men ikke det mig. Okay, I Og må min få... Jeg også et tip på det. I får simpelthen... Fordi Du det skal var sådan fjerne en min svær nej boss. her. I får 2 hver. Og Oscar får også 2, fordi det er synd for ham. Så skal du ikke pinde... Nej, væk os, Oscar. Nej, men det har jeg heller ikke gjort det. Okay, Nå, William, jeg ved ikke, hvor bruger du dine hvad- 2? Så jeg tager en i angreb og en i liv. Okay. Altså gutter, hvis jeg skal putte nogen i angreb, så har jeg brug for nogen, der tænker for mig. Ja, Sebastian. Kan du gøre Kan det, jeg- Willy? Kan jeg give mine 2 til William? Og mere liv? Nej. Nå, okay. Det er Men lidt kan vi okay. spille jul for det? Kan jeg give min mand til Sebastian som en blokering? Kan du Ham godt? med min mand med forsvilet. Okay, du må godt få min mand med forsvilet, Sebastian. Yay! Og så putter jeg 2 på angreb. Og så putter jeg... Jeg tror bare, jeg putter lidt på angreb. 2 på angreb. Nej, 1 på angreb og 1 på stamina. Nej, 1 på angreb og 1 på liv. Okay, Oscar. Jeg putter 2 stemmer. 2 på stamina. Gutter, skal vi alle sammen gå sammen og dræbe den sidste boss? Det synes jeg, vi burde. 3. Jeg skal have nogle flere point i liv først, Ja, så jeg ja, kan lad os gøre det. gøre det. Vil I bare Det er rykke? rigtigt. Vil I alle sammen Jeg skulle bare rykke bare op lige til have- hjulet? Julet. Okay, det er bare tæller Åh, jeg som var alle jeres først. ture her. Vil I alle spænde hjulet? Ja. Jeg vil Jeg gerne. spiller først. Okay, Jeg William. spænder sidst. William, husk, I kan sådan lidt forsvinde fra jeres sted. Jamen, det sker jo ikke. Please? Nej. En anden spiller. Okay, hvem Bestemmer, siger hvad du først? skal 3, 2, 1 nu. Mig. Okay, det blev Charlie. Mig! Okay, Men er det ikke tilfældigt? Nej. jeg bestemmer, at William han bærer os alle sammen Hvad? Det var en hen til den anden sidste spiller. boss. Er det den sidste boss? Ja, han bærer os alle sammen hen til den sidste boss. Det bliver vi lige nødt Også til at se, om Oscar. det går. Også Oscar. Vi går forbi Oscar imens. Det er det godt. Så hvor stærk regner du lige med, at jeg er? Rimelig stærk. Du er jo warrior. Okay, jeg er også stærk nok. Eller, jeg er jo stærk. Jeg er Altså, hvis ikke... Altså, Kan I komme lidt af vejen? I får lov for Oscar med. Og I ender ned ved landsbyen. okay. Må jeg gå ind i landsbyen? Det er ikke din tur, Willow. Eller er det? Nej, så Ja, det er det. Nej, det er det. Bare spændt. Nej, det er Oscar. Jeg vil William, gerne gå ind i landsbyen. William var den eneste, der spændede hjulet. Jeg er næsten Nå, noget jo. spændt. Jamen, så flyttede han alle sammen. Ja, okay. Det er Teknisk set var I stadig der. Valuable. Hvad gør du inde i Nå, så er landsbyen? jeg Ind i faktisk også, landsbyen. Ind i shoppen. Og jeg har, hvor mange mønter har jeg? 6. Har jeg ikke 5? Nej, ja, du har 5. Okay, så jeg har 5. Du sælger din nej-hat. Og så du kan købe din uld over. Man kan ikke sælge noget. Okay. Du kan prøve at sælge noget. Jeg sælger Charlie. Jeg har 5. Du kan spørge Charlies mand, om du må få den der mønt tilbage. Men jeg har ingen karisma. Nå, Jeg blev gift uden noget karisma, okay. Så Det er ikke nok. jeg kan bare svare for dig. Vent, jeg køber teleporteren, eller hvad den hedder. okay. Wow, Sigma. Vil du placere den? Jeg så vil jeg gerne placere den derfra, hvor vi står, og så hen til sidste boss. Okay. Double Og så får jeg lige alle med, fordi jeg er over på ryggen. Ja, og så I må ikke gå ind i teleporterer vi det derhen. nu.
Gå ind i den bedste. Så er det William. Jeg går ind i Gå ind i landsbyen. Nej, du skal gå ind i portalen. Han har lige plantet en portal. Okay, hvad laver du inde i landsbyen? Jeg går ind i hus nummer 1. Hvad skal du derhen? Jeg vil se, hvem der bor der. Hvem bor der? Det gør Lykke Albert, der gerne vil Det gør jeg. læse på. Charlie bor derinde. Kong Alfred. Du smadrede ham så, der begyndte at bo i basic. Frederik den 10. I tog hans slot. Nu får han... Okay, hvad har han? Han to. Okay, han var karisma. Okay. Jeg har tænkt mig... Hvorfor er William ikke derinde? Ja, jeg vil egentlig gerne derind, faktisk. Hvad gør du, William? Jeg bruger min final strike på ham, og så går jeg over og tager hans karisma. Okay. Så går du over. Nu har tager du jeg hans dræbt to karisma. gange. Ja, karisma. Nu kan du udkarisma. Du kan udkarisma. Kig Casino. Jeg er ude karisma til Casino-manden. Nej, men du kan også udkarisma sikkert den sidste boss nu. Ja. Du har 40 karisma. Jeg er meget så smigon. Så er det Gå Sebastian. ind i portalen. Gå ind i portalen. Gå nu ind i portalen, så vi kan komme til den sidste boss. Jeg går ind i portalen. Vil du have de andre med? Tager du dem på ryggen? Jeg har lukket lidt til at gøre selv, men jeg tager de andre med. Tør jeg gå ind? Jeg tør godt. Nej, jeg vil ikke ind. Nej, Okay. det vil jeg gerne. Jeg tør det også vil jeg godt. Jeg har en bangebuks. Under rejste ikke en kælling. Wow, der er ikke nogen boss. Han er allerede død. Vi har allerede Han dræbt. faldt i lavaen. Hvorfor er jeg der ikke? Hvorfor vil du Det ikke? er noget. Jamen, han kommer aldrig med. Jeg kan hente en... Jeg kan hente dig det herfra. Det er en klon, det der. En klon. Okay, nu lever står der jeg. i lavaen. Albert, jeg laver en magisk brug, så du bare kan gå over. Jeg vil så stenen op, så det er at den... Gud, vi bliver bare med til at prøve et eller andet, indtil det andet, der fungerer. Jo, Hvorfor det er vil I ikke dumt, prøve at det er at noget, der hoppe fungerer. Fordi vi har ikke nu. systemet. 19. Ja, jeg lavede bro. Nej, men Charlie bruger sin magi. Og lige pludselig, så er den væk. Jeg var hele vejen Er der en over. bro. Jeg fik en 19, Albert. Jeg kan godt komme det hele vejen over. Wow, vi er 6-5 nu. Smæks. Og skal det ikke, jeg Hvad bare har I lov. tænkt jer at gøre nu? Jeg synes, at jeg siger til den der sten der foran, den ser rigtig flot ud. Og så med vildt, så laver den en rigtig flot bro til os. Den her sten. Nej, den Eller foran vent. os. Hvems tur er det? Ja, den Ja. går helt... Nå. Jeg er Den bange med sne på. for, jeg er bange for, at den ikke er i live. Hvad skal jeg rulle for, at den er i live? 16 eller højere. Kom nu, William. Kan jeg rise hjulet op? Nej. Kan du gøre julet glad? Nej. Nej. Den dør. Den dør. Før var det 8 stamina. Jeg stopper lyn ned i lavaen og ødelægger det. Nej. I skal jo stadig, I kan jo ikke hoppe over. Så vi har over 10 for at komme over. Nej, men det er ligesom Williams karisma. At i det der hjul, så putter man 10 i, og så hvor Men meget I dreng, har. jeg skyder os på alle event. afsted på en megaboo. Så hvis en af jer har 8, så det er 8-10. Okay. Så Men det dreng, vi Hvor mange bruger har vi min til sammen? megaboo som en I må ikke bruge trampolin den alle over. sammen. Så kan vi ikke komme over, også kan han have 0. Nå. Jeg har en. Nej, jeg har stamina. Ja, han har 2, men stadigvæk, det er jo ikke nok. Nej, jo, hvis vi har en chance, fordi jeg kan bruge min bue som trampolin til os, vi kan alle hoppe over. Det må der være noget Det er chance der for. ikke noget, vi kan gøre, vi bliver nødt til at få mere stamina. Men hvad, Nej, hvad jeg gør går på at lave en Sebastian? bro igen. Jeg har 6 stamina. Sebastian, lav en lynbro. Jeg prøver at lave en lige bro. Og så lynbro. Måske. 20. Ja. Åh, Okay, Sebastian, du er den bedste magiker på den der planet, altså. Du er den bedste, lavede også en bro, du er den William. bedste troubadour nogensinde. Nå, du er den bedste elektrik magiker, jeg nogensinde har set. Hvor cool. Og det er flot lyn, hvor har du fået det? Ej, Det var nok hurtigt hvor har tegnet. du fået det fra? smukt. Har vi egentlig skade, når vi går på den? Nej, fordi det er Nej, dejligt. fordi vi er oppe på Sebastian, han Nej, er det en er lydmand. 20, det var en 20'er. Ja, I går på mig. Vi er går oppe på Sebastian. Sebastian bærer over hans lille ting. Hey. Godt, Sebastian. Tak, Sebastian. Men du er stærk. Mange tak. Wow, du er så stærk, Sebastian. Hold da kæft. Og så laver du bare take det elements. Okay, nu er I inde. Hvorfor er der en hel Jeg masse kigger sådan... lidt den forkerte vej. Men, okay,
Så, så er der simpelthen ikke nogen boss. Men det er Vinder pludselig, vi. I går fremad. Er det nogle fingre, Og så der er Der er ikke nogen boss her. What? What? What Så lige pludselig falder der et bas ned. Er den anden også Er et der væs? endnu et, der falder ned over os? Kan jeg vist op? Nej. Kan jeg flytte med den? Nej, William. Hvad for nogle typer er den? Den er kamptype. Græs. Alle typer, så vi er den græstype. Nej, der er kamptype. Kom. Det er god mod. Type græs ikke godt nok. Nej, hvad er godt nok? Magi, det er mig. MG, nice. That's me. Lad mig lige sætte den stats op. Alle Sebastian Næse fik lov til at have liv. Vi andre har bare tal. Okay, jeg skal nok ødelægge forskelsbehandling. Og hvem af jer har mest stamina? William. Okay, William. Hvad gør du? Jeg går og flytter med den. Nej, William. William. Okay, William. William. Nej, William. Nej, Lad os se, William. om du kan klare det. Nej, undskyld. Jeg synes lige, vi tager en slapper, ikke også? Jeg lægger mig ned på jorden, og så visker jeg til gulvet, at det ser rigtig flot ud i dag, og det burde give mig 50 plus liv. Okay, det der sker, William. Lad os se, hvor godt det går. Please giv mig nat 20. Over hvad? Over 10? Over Nat 10? 20, nat 20. Fuck. Nej. William. Fuck dig, stopper ikke. Kan jeg plus lidt liv i det mindste for mit effort, for mit forsøg? Gulvet taler ikke til dig, desværre. Kan jeg have sådan plus lidt liv for mit forsøg? Nej, du du får får ikke noget af efterforsøg. dit dårlige forsøg. Halvt. Okay, Ja. og så er det bossens sur. Oh crap. Og den bruger smokescreen. Ha, så dum. Og ved I hvad det gør? Nej. Nej, jeg kan ikke lide, hvad det gør. Så vi vide det, Albert. Nå, men den smokescreen, så det gør, at I har alle sammen, også bossen, har 30% for at ramme. 30% chance for at Jeg er ramme. stadig Det var godt ramme ved, har jeg angreb mindst i 2 for runder. visk til jorden? Hvad, William? Ikke noget. Okay, hvem har mindre stamina så end William? Er det ikke min tur? Gør så Sebastian. Ej. Ved hvad, dreng? Gutter. Vi prøver sgu bare. Jeg kan mærke, at jeg rammer den. Jeg bruger string. Okay, Hvad så? så du har 30% for at Please. ramme. Please. Hvad skal jeg tro på dig? Nej. Nej. NT. Altså, jeg har en virkelig god plan. Hvem er Har det du så? tænkt Prøv at vent, Jeg har en virkelig god plan. Jeg tænkte, at jeg tænkte, drenge. William. Jeg har stadig en nej-hat. Jeg skal tage til loftet. Dreng, jeg har stadig en nej-hat. Nej, jeg skal det. Jeg har Og stadig du har min stadig nej-hat. universe. Nej, det er Husk ikke. på det. Jeg tror ikke, du kan bruge den nu, Ja. dog, fordi han har allerede kastet smokebomben. Jamen, Men hvis det jeg er bruger, det. hvis jeg bruger et angreb, Men det, hvis jeg hvis bruger han et prøver at angreb, lave et attack, men det er dumt at lave et attack nu her i smokebomb, eller lave et nej her i smokebomb. Jeg har en crazy strategy, jeg skal bare om bagved ham. Har I valgt, hvad I gør? Ja, det er også Okay, Oscar, hvad gør Okay. du? Okay, men så kører jeg bare min flint arrow, hvor der er 40% chance for at misse. Rammer han? Han misser. Ej. Det er også svært at ramme med fucking to. det er meget dårligt. Så er Charlie. Men er den ikke væk nu? Er der ikke gået 2 runder? Efter Charlie. Nej, det synes jeg ikke. Nå, det er Nej, jeg William. vil lave min plan. Jeg prøver bare at mana bolt ham, tænker jeg. Okay. Han var fighting type, var han ikke? Jo, Er du så Ja, fordi effektiv det- mod ham? Ja, det er super effektivt. jeg er Okay, så det er effektiv. Ja, du misser. Han vil lave effektiv til programmet. Så er den væk. Okay, så er det Han monster. så er det William, så er det William. Ja, så er det William efter. Det er det monster. Hey, Vi kan monster. godt sige det er mig. Monster. Monster. Hey, Mr. Er det mig? Monster, Er det mig? Nej, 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 det er monster. Nå, undskyld. Det er monster, gør. Er I klar på, hvad monster gør? Nej. Nå. Jeg er klar. Lad os lige vente 2 minutter, så vi kan blive helt klar. Jamen, jeg skal det til mig. gør det. Nu Albert, sig hvad du. Ja, han vælger at angribe... han angriber Oscar med sin head destroy. Men jeg har bare en nej-hat. Og bruger du den? Hvor meget skader det for? 32. Jeg tror, jeg skal... Ja, 32. Så bruger du nej hat. Nej-hat! For hvis jeg dør, Altså, kan jeg alligevel ikke bruge den. Okay, bare forestil jer, der er skud på vej, og nej, han kommer frem. Bum.
Og så rammer du tilbage på jeg kan ham. forestille mig det. Det er ikke Jeg rammer sejt. lidt tilbage på ham. Det gør det ikke. Det er ikke min tur, du. Ja, det Nej, er Williams, det er Williams. Ja, Okay. Det er fordi, Nej, hvis jeg jeg døde, ville jeg ikke kunne bruge sidste nej. gang. Hvad gør du? William, så? du Okay, ikke tale til jorden. Ikke tale til jorden, William. Bare angreb, William. Helt til lava. Okay. William, Jeg, angreb. jeg tager mit light attack, ikke også? Så charger jeg mig selv op, hopper op på mit sværd, og så løber jeg rundt om bossen om bagved den. Okay. Så du spiller simpelthen dit angreb, så nu står du her. Jamen, han lagde ikke mærke til det. Det William. gør Han William. lagde ikke mærke til det. Han lagde ikke mærke til det. Du ser, han er ikke vendt sig om. Okay, Jeg er også Så er det hurtig. min tur. så er det, ja. Jeg har 48 damage, så jeg skader 52 på den med painsong. Skade 52. Jeg kan one-shot den. Jeg kan jo det. Smæks. Jamen, min ultimativ, hvis jeg rammer. Jeg kan så også... Smæk hvad? Altså sådan, selv hvis det er, jeg ikke sådan rammer det der 5% der. Ja, okay. Er det bossens tur? Ja. Ja. Okay, den bruger... Den bruger smoke screen igen. Taber. Jeg hader den her boss. Det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Det gør den ikke. Okay, hvad med det så? Det er så ikke også Jeg har virkelig Men lyst til vil det at ikke være lidt mere OP for den, hvis den så end stak over smoken? Nej, Det det er for OP. sige stille. Men Willy kan vel nemmere ramme den, når han er bagved den, ikke også? Han er jo rimelig tæt på os. Han er rimelig Så er tæt på, det, synes så er jeg. det Du er 15% også chance. fisk til jorden i stedet Okay, for. 15, Nej, eller Ikke mig. 15% chance. 40% chance for, du rammer. Okay. Okay, Hvad, Oscar, hvis hvad jeg gør bruger du? min charisma? Okay, så jeg bruger min flint arrow. Lad os se, om der rammer. Det gjorde det ikke. Nej, Ikke gamer. Du missede desværre, Oscar. Ja, så er det Charlie. Det er Hvorfor mig. klapper de? Mig? Jamen, mig? Ja. Mig? Nej. Men lad være med at bruge one tap Nej. nu her. Nu hvor der Nej, er ikke bruge smoke. den ud. Den kommer ikke til at misse. Jeg bruger mig mana-bold igen. Gør du det? Jeps, det gør jeg. Kom nu. Nej, ingen har ramt den. Nej. Du er sådan en god idé, at du fucking lavede smoke screen. Okay, så. Det er da sjovt. Jeg vil sharpne mit svord. Okay, Ej, så er det min tur. nej, det er bossen. Ja, han bruger Headstrøje mod Charlie. Men Dræber der er den kun der en Charlie. chance for, at han gør det. Ja. Ja, den dræber, men det er ikke sikkert, den rammer. Ej, Tab. please. Ja. Ja, Tab. Let's go. Ja, tak. Du er så dum. så går det smukken væk, og så er det min tur, ikke også? Jeg går smoke ikke først væk, når det er William. Nej, Det har sagde, det du været. gjorde. Så er det Sebastian. Jeg bruger min string, Nej. og det skader 49 på ham, og fanger ham, og så skader det også 49 næste gang. Altså, hvis ikke jeg får ham, så får jeg ham. Okay, så er det... Oscar. Så, ja, Oscar. Hvad gør du? Jeg kører min flint arrow. Uh, Og den har 40% chance for at miss. okay. For mis. Kom så, Oscar. Please. Lord! Og sådan for nej. Jeg kan Så, kun Oscar. finde ud af at gamble. Så er det bossens tur. Kan jeg gætte, hvad den bruger? Nej. Jeg putter blokering rundt om den, så den ikke kan bruge den. Den bruger Headstrøje mod Charlie. Ja. Nej, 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 det gider vi ikke bruge på Game Boy. Eller vent, nej. Det gør vi sgu. Blokér Hvad nu. gør vi? Charlie, vælg ikke at angribe den, okay? Vi tager den ned med karisma. Vi vender den. Ja, Vi det gør er den det. til vind. Vi gør den til vind, gutter. Ja, Vi vidste den. vi bruger Williams karisma og manden, som Sebastian Ja, har ja, ja, karisma. Ja, vi bruger manden som bait. Jeg force-filer ham. Jeg force-filer han, som bliver så vores ven. Og så Ja, bruger vi så manden så og Williams. Ender det bare lykkeligt. Okay, han er stretch. Okay, så hvor meget By the way. karisma har den, Albert? Han er ikke 3. 5. Han er gift, Albert. Vil I virkelig drille en gift mand sådan der? Det blokerer Ja, dens okay. angreb, sådan den. Jeg synes, det er rigtig Prøv at se, hvor kærligt det er. det er Williams Kat og solo. mand, der falder kærligt. Nej, gutter, ikke det der. William og manden lægger sin karisma sammen, så jeg mener. Ja. Der har han ikke sådan 2 karisma. Den Han har Det er så meget. Nej, han har 5. William, det er min mand, du taler sådan der op. Han har 5 karisma. Du har ingen Han har karisma. 5 karisma. Jamen, vi er homies. Okay. Hvor vi meget går karisma har homies. bossen? Den har 50 Altså, den karisma. 6. Nå, vent, det... Det er jo mere end mig. Det er Jamen, du fint, har jo gutter. Jeg også tror 5 på for det. den Jeg tror på os. Hvor meget har du, William? Har du ikke 20? Jeg har 40. Det er fint nok, bare kør den Kom der. med det, kom med det. Please, Kom med det, bliv kom til med vores det, kom med ven, det. dit læs. Ja, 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 ja. let's go.
Vi Ja, vandt Det er sjovt, med at jeg kan kærlighed og alligevel, ja. karisma. Tænk på den. Ja, det er sjovt. Det. Men, Ja. Det er det med kærlighed og karisma. men ved I, hvad der sker? Hvad Hvad der sker er der? Nej. Sig ikke, der spawner 1 meter overfra. Den hopper Men de ned. dør. Den hopper ned og dræber sig selv. Nej, det Men- døde men- ikke. Men er der så ikke lige et monster pludselig- deroppe? Så lige pludselig, så kan I Nej, mærke men- jorden, der ryster. Nej, Du dræbte din mand. Hvad en fuck? amok, Jeg kan lige ikke en fik min liv amok med. magma. Og så falder I ned her Så igen. smæk med. Så det var der, I var inde i dens øje. Nå. Nå, en Among Us magma. Overhovedet ikke Among Us, det der. Men kan I prøve at se... Nej. Kan I se baggrunden her? Prøv at se, det var der. Det var monster hele tiden. Det er det, der skete, Sebastian. Wow. Nå, så alt var bare en illusion. Men fuck, lagde vi ikke mærke til det. Så har vi fucking også retarderet. Den har 200 liv. Hold kæft, vi er dumme. Er der mere? Hvad for nogle typer er den? Men Den er typen, som den sidste den er angreb det, der er var. dårligt mod græs. Jeg ved ikke, om vi har den alligevel. Jeg har bare kan over. Lucky. Den har en 500 Det karakter kunne være sjovt, hvis jeg var one-shotter den. I får 50 liv Hvad for en hver. døje? Hvad for en døje? 50 liv hver. Jeg havde mere end 50 liv. William, vær glad Er du for det? dine holdkammerater. Ligegyldigt, William. Det er den sidste kamp der. Jeg vil du dele bare med de andre. Nå, okay, jeg delte bare. Okay, så er jeg glad. Okay, og den Jeg starter. har lidt alle sammen. Den bruger Avada Kedavra, som er et magitype. Hvad er magi god mod? Ikke Fighting. noget, ja. Den er ikke god med noget. Okay, den går mod Jo, William magi så. er god mod kamp. Magi er god mod kamp. Nej. Okay, så Har jeg egentlig en blok? vi siger bare plus 20. Ja, du burde Så stadigvæk have skader manden, men 40. Albert fucking skidtet den. Den skader 40, men så lad os se om den er effektiv. Hvis det er en gang 1, så overlever William. Jeg er rage quitter. Det Altså, er Albert, William. vi er nygift. Jeg Er vil du have, nygift? jeg vil have, Hvorfor fik Charles lov til at leve? Han var død. Fordi han blokerede. Han blokerede. Han var død. Nej, ikke Men noget altså- Levan. Nej. Albert, jeg er nødt til at sige det. Du slettede bare min... Redde William lige der. Men Hvad? hvis du gerne vil snyde, Altså, er det min tur, så er det min tur, så er det min tur. du slettede ham der manden der. Det finder hvis jeg bare Nej, står men der. monsteret angreb, det var sådan en skjold, så manden var egentlig død. Men Ved du, må hvad jeg gør godt mod få magi? Williams angreb? Albert. Manden havde et skjold. Jeg havde givet Åh, manden hvad? en Jeg er Nå, ja. super stærk mod magi. Jeg er super stærk mod magi. Er du? Ja. Og det er dig nu? Ja, Ja. det er mig. Så skal du så bruge dine ting på Skille, det. Jeg havde bare lyst til at Okay, bruge okay, jeg skader den meget, jeg skader den meget. Territus. Jeg skader den for... Hvorfor? Jeg skader Hvorfor den med mig? pain song. Og det skader... Der kommer Hvad manden var det? efter. 52? Det skader 52, og så er den super effektiv måske. Okay, lad os se om den er det. Nej, vi vil have manden Please. også nu. Hvis Så- den er Lige 42... to gange. To. Nej, to, så halv. Nej, please. Nej! Nej! Hvorfor? Så er der Hvad skadet er 50. Scam. 52. Okay, I får lov til at angribe 2 gange. Hvad vil du angribe? Jeg svømmer med min døde krop. Jeg skulle da ikke have glad, hvor meget jeg kunne skade den. Jeg Det er også godt, så er det mig. One shot den, hvis jeg bruger min string. Jeg tager min døde Men har- krop, Har og så Charlie, kaster jeg den på den. har Charlie ikke stadig en nej-hat? Nej, jeg brugte den på, Nej. hvad hedder det? Men William, Altså, gutter, jeg kunne sådan low-kick godt angribe. Jeg du tager må ikke min angribe døde 2 krop. gange. Og kaster mig selv ind i øjet på den. William, Hvordan tager du Hvad det? du kan bruge dit karisma og ignorere, at du er død. Og så bare leve på Nej. noget liv. Manden tager Williams døde krop. Og så kaster Okay. han hen i øjet. William kommer tilbage i live, fordi han har sin karisma. Og så sprækker han den i øjet. Okay. Det er Og så det mest mister den realistiske, jeg 4 nogensinde har hørt. stamina. William han chillaxer heroppe. Okay. Han har... Han En liv. får et liv. En liv, jeg havde før. Prøv, William, du er tæt på, så du kan lave gigas. Man skal angribe her i sådan den her hjerteting. Og vil du Vent, med jeg at kunne sacrifice godt selv skyde for en at prøve at pil ramme øjet derinde. midt er? Okay, jeg gør det. Jeg kunne lidt godt ramme en pil derinde i hjertet. Gør det Nå, også godt. talte det som en tur, synes I? Nå, At William Hvad fanden? gjorde det der. Nej, det var bare... Og Det gjorde han imens. Det var... man Det gjorde han imens I tænkte. ja. Okay, Men så, han Jeg kom op. skal bare skade den en gang, så kan jeg dræbe den. så er det Oscars Okay. tur. Okay. Hvad er ham selv? Hvad er ham selv? Nå, Oscar har ikke sin ult. Jeg bruger... jeg bruger min flint arrow. Okay. Din flint arrow, hvor meget Selv skader den den? rammer. Den skal have 30. En. Ja. Jeg kan mærke, at jeg stadig rammer. Nej, no way. Nej! Ja, det er Det er verdens værste boost, hvis du misser igen. Og den rammer lige i hjertet, så er det 40 damage. Ja.
30 damage. Det er den her tur nu. Charlie, please put Den- it for den os, så kan jeg angriber. dræbe. Det kan jeg ikke. Med Kan du Aerostorm mere? på Så sagde han lige, Sebastian. du kunne. Nej, vent. Vi Jamen, sætter det er ikke min tur, manden... Nej, Sebastian. vent. Vi sætter William ind Du skulle foran. stadig Han bruge har den. 1 liv. Nej, fordi sådan, det er en af mine angreb. Det er bare fordi, Nå. du er den med en eneste med low liv. Jeg skal til at Ja, sacrifice mig selv, Oscar. vi sætter manden ind foran. Ja, 1x. Nej, det er one shot, ikke? Let's go, let's go. Godt. Jeg liv. Og så er du 10 liv tilbage. Det var Det er fandme sgu da heldig, en, du jeg fik blev så de bare 50 liv. Jeg skal Ret til godt. som mand. Hvor er hvad, der kan dræbe mig? One shot den. Burde være der Kadavra. Epsi. Og hvad er det? Den er græstype lige nu. Er magi god med græs? Nej, Du får en 5% jeg går mod chance. kamp. Ja, jeg har en 5% chance for at one-shot den dog. Så, Oj, kom nu. nej, Nej. nej. Så hvor meget skader det, Charlie? 40? Nej, Det er stadig god 45, damage. 45. Hvis du er Hos mig. så er det... Sebastian. William, Nå, det er William. William. Charlie. Nej, det er William. Det er lille William. Så er det Det er drenge. min mand. Men Jeg har kan vi ikke tænkt mig, bruge, kan vi ikke bruge Charlies mand til at jeg blokke? tager al min karisma. Al min karisma. Charger det op i min blade. Min final strike. Jeg tager hoppet ud over kanten og går direkte efter hjertet. Lad os se, om det virker. Please gør det mod den. Please gør det mod den. Jeg misser så Okay. hårdt. Hvad for en type er han lige nu? Please. Jeg kvit. 16. Kvit. Ja, let's go. Er det godt nok? Jeg har Hvad for en type er fejlet. han lige nu? Hvad for en type er han lige nu? Det kan jeg ikke ud. Han brugte Aerostorm. Græstype. Så han er græstype. Det vil jeg gå mod, er han ikke? Jeg kan mig gå mod græs. Nej. Lad mig kvit den. Lad mig sacrifice mig selv. Wheeler, han tager hoppet. Han charger Men alt han sit... bliver desværre ramt af et rødt lava og dør. Ej. Han charger alt sit karisma op. Gør det. Han tager hoppet. Han tager klingen. Han smider den i hjertet. Han vil Rører eksplodere. igennem hjertet og dør selv. Nå. Men den er på 3 liv nu. Nej, Charlies Okay, mand tager Aerostorm skuddet. kommer. Og så Nej, tager jeg tager Charlie skuddet. hoppet. Nå. Oj. Nej, Charlie, det er okay. Og Charlie Og på så 10 dør vi liv. begge to, fordi det er en arrow Ja, storm. Og så skuddet går falder han igennem. Og så Så dør dør de vi begge skuddet. to igennem en Charlie. arrow storm, så der kommer flere pile. Okay, jeg tror, du begge ender to. på 10 liv nu, Charlie. Og hvad er det ikke engang? Og han døde engang. Smæks. Okay, hvad vil I gøre noget sejt nu? Gud, der Ja, skal jeg bare ja, dræbe den, ja. eller... Nej, altså vi kaster mig og min mand, imens vi kysser, rører vi ind i hjertet og dræber. ja, Ja, det- fordi det det er gør mig. Men må jeg gerne skyde afsted med min bue? Ja, det skyder mig og min mand afsted med en bue. Og så kommer der Ind et i hjertet kæmpe på ham. hjerte fuld af karisma og kærlighed. Ja. Ja, Dobbelt på. Okay, Karisma og kærlighed. skal vi se om det virker? ja. Over 10. No, please. Nat 20, nat 20, nat 20. Ja, episk. Kom nu. Ja, Det er fint, Gud, det Så er vi er godt. fint. den er godt. Ja, den er godt. Ned over den. Så. Ned over den. Ja, det var Og Nu er det nu. Oscar han spænder sin bue. De hopper på. op med Charlie og den smækre mand. De hopper på. Kærlighed er det stærkeste, der nogensinde har eksisteret. De bliver skudt. KK, karisma og kærlighed. De bliver skudt afsted. Og så... Jamen. Ja, Og Fossen dør også. Og vi har de to sejre her. Yay! Til for eksploderende effekt. Ja, Olle, vi vandt. Hvad vil I gerne sige? Vil I gerne Jeg hopper ned i lavaen. Okay. Hvad vil Oscar gerne sige? Oscar, hvad vil du sige? Vil du sige nogle inspirerende? Oscar ja, vandt. jeg vil gerne sige, at kærlighed er stærkere end alt andet. Man ved, Oscar, hvad der er sig stærkest. for mig, at karisma er måden at vinde livet.